Er det en ny sop, det der? Jamen, det er det jo! Er det en ny sop, det der? Jamen, det er det jo! Det er det jo! Det er det jo!
Hej. Og rigtig hjertelig velkommen. Jeg må bruge nu. Er der et hint til, hvad for et spil, vi skal snakke om nu? Så på Jonas for helvede! Hvorfor? Nu piker det her stream, ja! Altså. Det bliver fedt nu. Og nu er det tid til noget virkelig bizarrt. Jeg har været så heldig, at jeg har fået vores mest ventede spil. Små forbedringer, de gør en god telefon en lille smule bedre. Nu skal det handle om verdens vildeste spilmesse, E3. Jeg står her, hvor slutspilskampen med DreamHack Masters bliver spillet. Kom, så må filme. Hold kæft, jeg glæder mig til det her. Det er lanceringen af FIFA 22, og jeg lover for, at det bliver et brag og en fest. Vi sidder allerede med to gæster, som er klar til den helt store dyst. Kranz og Tonse. Hej. Er du klar til at få tæsk? Prøv at høre, vi sidder inde på Nexus i hjertet af København. Hvis man skulle have lyst til at komme herhen, så er man meget velkommen til det. Vi sidder lidt trukket tilbage i nogle baglokaler, laver det her stream på PlayStation 5, FIFA 22. Og det skal vi selvfølgelig tale rigtig meget mere om i løbet af udsendelsen her. Men man kan faktisk også komme ind på Nexus, og så kan man møde jer blandt andet, og man kan møde nogle af FIFA Pro-spillerne. Og der er mange challenges her i dag. Præcis. Og der er nyt merch og alt muligt andet, som vi også kommer til at tale mere om lidt senere. Men først og fremmest, tænker jeg, at vi lige skal præsentere jer to. Kranz og Tonse. Nogle fede navne. Vil du starte? Okay, jeg starter. Jamen, jeg er Astralis nye content creator. Astralis Nexus nye content creator, Kranz. Hov, er det ikke lyd på mikrofonen, eller? Nej, din mikrofon virker ikke, den er slukket. Nå, prøv lige at tjekke på siden af den. Sådan er det, når man er ny content creator, så skal man lige tjekke, at lyden virker. Virker lige. Du skal bare trykke. Jamen, prøv at se her. Det er, sådan der er det. Vi er også kommet rimelig rock and roll fra start, det må man sige. Så lige om to sekunder, så lyser den grøn. Og så lader vi bare, som om vi starter forfra. Sådan, så er du til at høre. Ja, mit navn det er faktisk Lume, men mit gamertag det er Kranz. Jeg spiller rigtig meget CS, og det er det, jeg går op i. Men jeg er den nye content creator for Astralis Nexus herude, og sammen med Tonse er vi begge to blevet signet til at lave det fedeste content, man nogensinde har set. Og det er jo en del af det, der sker i dag, det er også, at vi streamer også live på Nexus YouTube-kanal, Astralis Danmark. Som det hed tidligere, så vidt jeg ved. Og nu er det altså blandt andet jer, der skal komme til at stå for noget indhold på kanalen her. Mm-hmm. Men du kan også lige fortælle, jeg ved, at du spiller Fortnite. Ja. Jamen altså, jeg hedder Tonse. Jeg har lavet content i sådan relativt lang tid. Jeg kommer jo direkte fra Copenhagen Flames af, jo, som jeg har været content creator for i næsten to år for dem. Så det er egentlig meget eller det samme, som jeg kommer ind til med Astralis Nexus her, som jeg var ligesom med til at bygge det hele op dengang med Flames, og som det kører bare på skinner nu. Så tænkte jeg, okay, nu stopper vi af Flames, og så tænker jeg, nye udfordringer nu, tager vi til next level, og så tager jeg til Astralis Nexus, og så ser jeg, hvad jeg kan gøre af ting og sager. Så det bliver bare mega spændende det hele. Fedt, man. Jeg glæder mig til at se, hvad I finder på sådan i løbet af den kommende tid. Men det er selvfølgelig også vigtigt, at der er mange ting, der er vigtigt. Men en af de vigtigste ting, det er at få afgjort, hvem af jer to, der er den bedste til FIFA. Ja. Så jeg tænker, at vi ligger benhårdt ud, og så hvis I vælger et hold hver, jeg ved ikke, om I har nogen sådan præferencer. Vi kan også lige starte med at sige tak til jer, fordi vi må være her i dag. Jamen selvfølgelig. Jo. Og du har også lovet, at du vil sælge af det i løbet af streamen. Ja, men det er allerede gang derude, chat. I kender mig. Kan vi så få gang i de subs derude? Jeg er PSG. Er du PSG? Nej. Jeg er United. Nej, det er jeg. Nå, så er jeg PSG.
Hvem er det, der kører rundt på de danske hold der? Det er mig. Du, vil du spille med OB? Hvad skal der her? Hvor er Frankrig? Nå, men FIFA 22, det er som sagt lige kommet ud. Det har jo faktisk været lidt ude, hvis man har preordret eller har en af de her forskellige tjenester, som man kunne spille det tidligere. Yes, der er kommet en ny shop for jer, det er Main Blank. Let's go. Og det er det, vi skal have mere af. Ja. Vi skal lige ramme minimum 10, mens vi er i gang her. Så det er faktisk det en af mine homies. Let's go, Tøn. Er det en af dine homies? Ja, det kan jeg. Fedt, mand. Og det skal jo siges, at det her det er første par af gæster. Så har vi blandt andet Bro siddende derude, og Michael Williams og Oliver Bjerghus. Og senere kommer der også blandt andet Akke og nogle af FIFA-brugerne fra Astralis. Så der er et rigtig godt program på vej, og vi forestil os lidt, at vi ser, hvad det her nye FIFA 22 kan. Hvor meget har I egentlig spillet FIFA? Jeg spillede meget tilbage i, for at være helt ærlig, tilbage i 16-17. Ja. Og så spillede jeg meget lidt FIFA 20. Men efter det, så har jeg sgu ikke... Men du tænker lige, at du kan tage et tonse, fordi... Ja, så jeg har faktisk spillet turneringer i FIFA før. Nu kan jeg ikke huske, hvornår lanceringen af PlayStation 4 var. Men der var de der, jeg tror det var i World Cup, der var det der World Cup FIFA, var det 14, tror jeg det omkring var. Der spillede jeg rigtig meget, der var jeg til turnering i Odense og sådan noget. Og det her, der sker lige nu, det er jo klassikerne, I lige taler jer selv lidt ned, fordi så hvis nu I taber, ikke? Nej, prøv at høre, jeg er fucking god, fuck it, mand. Jamen, det er derfor, hvis I vil have lyd på, så tror jeg nok, der er lyd dem her. Det behøver vi lyd sådan set. Nej, det behøver vi. Vi behøver ikke lyd. Vi tager uden lyd. Det er FIFA. Det værste er, altså hvis jeg taber, så er det fordi jeg er nærsynlig, jeg kan simpelthen ikke lige... Nej. Det man jo ikke kan se, det kan man, hvis man lige går ind på nogle af vores Instagram-kontoer, så kan man se, at de sidder med en kæmpe stor skærm foran sig. Så hvis ikke du kan se den, så... Men jeg er virkelig nærsynet. Ja. Minus også 10-100, tror jeg. Ja. Snart. Nå, men vil I lige starte med at fortælle, hvem der er hvem? Jeg er United her, der har bolden her, kommer ikke til at miste den resten af dagen. Du spiller i blå? Ja, det skal vi se mere. Ude på fløjen her, Sancho, lægger den ind til Ronaldo. Jeg ved PSG, de har et elendigt forsvar faktisk. Men de har nogle sindssyge angriber, ikke? Det har de. Og prøv at se, at nu sætter jeg den altså i gang. Også vildt forleden dag Messi, jeg ved ikke om I så målet. Ja, det var godt. Bam. Så vil jeg huske at sige tak for donationen. Hold vær lidt. Det er rigtigt. Det er godt du husker det. Hold nu kæft, men tak for donationen. MCN. Og vi gør jo det, altså vi trækker blandt andet lod om FIFA til PlayStation undervejs, og gør os også lidt klogere på, hvad der er nye features. Spiller nogle kampe, som I ser nu, så I lige kan få lidt en fornemmelse af, om der er nogle nye animationer, og hvad nu ellers der er fået til. Men det føles i hvert fald, nu spillede jeg FIFA 21 i går, sammen med en af mine venner. Det føles lidt hurtigere, uden at sådan... Og Tonsen har faktisk varmet op til. Ja, det har han. Nu får han altså en god friløber der. Bam! Hvordan misser jeg den? Jeg er under pres her, Tim. Jeg er under pres. Boom! Ej, jeg skulle have scoret. Det fede var, inden det startede, så sagde Krantz, at okay, jeg jubler hver gang, jeg scorer. Jeg er spændt på, om du scorer én gang. Okay. Er det et vedmål? Nej, jeg ved ikke. Jeg scorer den her kontra lige nu. Okay, det er godt. Jeg tør ikke ved. Det må man heller ikke på stream. I dag i hvert fald. Ej, det er rigtigt. Så er der nok nogen, der bliver sure. Og til jer, der ser med, uanset om I ser med på YouTube eller på Twitch, så stille spørgsmål. Der vil komme spørgsmål. Andale! Okay. Jeg vil gerne ønske, der var den her dans her. Det er fedt, at du har lavet den nu. Hvad så, man? Ja, men det, prøv at høre, du er fandme, altså du er... Jeg er multitalent. Jeg kan alt. Jeg kan danse, jeg kan... Altså, mit forsøg, det er... Tusind tak for at subscribe derude. Jeg skal nok være... Ja, vil du ikke være ham? Sådan Michael Live her. Prøv lige at se det der. Jeg går over i venstre hånd. Det er en godt sparket. Bum, bum. Hvad er det der? Nå, men prøv, det er jo en vigtig kamp, det her, fordi at... Er det ikke svært at skyde? Det er bare i forhold til de første skud, der du ikke engang kunne sparke til bolden. Nej, men det var fordi, jeg blev stresset, så jeg tænkte sådan, han er venstrebenet. Der kom en af mine serier, der er fuldt der. Det kan jeg lige at sige. Massi, velkommen til. Jeg kan multitask. Jeg kigger på skærmen der også, samtidig med... Det er der ikke tid til nu. Altså, det er fuld... Jeg tænker kun på... Det er fuld, altså, jeg tænker kun på at vinde nu. Hvad hedder det? Jeg synes jo, det er rimelig vigtigt, at I lige startede som Astralis content creators, ikke? Ja. Så altså, jeg synes, det er en vigtig kamp. Altså, det kommer jo til at give en af håneretten for evigt. Præcis.
Vi har faktisk lige filmet en video her den anden dag, hvor Kranz også tabte. Nå ja, okay. Ej, det skal jeg ikke høre på. Jeg slog dig både i Fortnite og i CS. Men det var jo sådan, at han... Kom nu, man! Du snakker for meget, Tons, og spiller for lidt! Ja. Det er også fedt, at jeg også tabte. Altså... Ja, det var fordi, jeg sad og... Nu spiller jeg så meget smart. Ja. Hurtigt! Nej, vi skal lige have 5 gifter på det mål her, team her. Ej, Tons drop der. Faktisk, Tons han var med at spille fodbold. Nu kan jeg fortælle en historie, mens vi nyder målet her. Tons var med at spille fodbold med fodbold. Den første kamp, han spillede, der scorede han. Live på stream. Altså, IRL? IRL. Jeg tager bolden, og så plukker jeg den ud fra 200 meter, tror jeg næsten. Du kan det hele? Ja. Der kom sejrstansen så også. Ja, det var med værmøller helt. Hvem scorede egentlig? Hvad niveau var det, I spillede på der? Hvad var det? Anden division. Ja, vi var lige rykket op. Narati! Ej, det går sparket. Det er det. Mere af det. Han er bare ikke lige en skudmand. Men spiller I rent faktisk FIFA? Altså, når I, nu ved jeg, at I begge to, den ene spiller mest Counter-Strike, den anden spiller mest Fortnite, men har I haft tid til at spille lidt FIFA sådan gennem tiden? Faktisk, ja. Altså, det jeg altid synes, der er så hyggeligt ved FIFA, det er, jeg synes, det er det bedste spil at spille, når du er sammen med gutterne. Ja. Altså, det kan vi godt blive enige om. Var det ikke offside? Jo. Det er sådan, hvis nu man lige har haft en diskussion med gutterne, så tager vi den over FIFA. Ja. Og så bliver det afgjort der. Men ja, altså, det er FIFA, det altid har den. Altså, for mig er det nok det bedste at spille. Jamen, det er faktisk meget interessant, det der med, hvor folk egentlig helst spiller FIFA, fordi... nu skal jeg lige se, om du scorer et mål. Straffe! Kæmpe endda! Ej, dommer. Hvad har du givet ham? Hvad har du givet dommeren sådan til? En chokopop. Nej, det vidste jeg godt. Nej, hvad hedder det her med, hvor folk primært spiller FIFA, fordi jeg kan faktisk også bedst lide det der, man, ligesom nu, at man sidder i samme setting og spiller mod hinanden. Men altså, online-delen er også blevet ekstremt populær, ikke? Ja. Ultimate. Ja. Det er også bare det var det, jeg kunne altid grinde, når det var. Det var sådan, så skulle man bare have spillerne. Men er du så også typen, der har brugt rigtig mange penge på det? Faktisk ikke, nej. Nej. Jeg er typen, der er rigtig god til at investere i FIFA. Ja. Jeg er så stille her, fordi jeg er ude. Chat, jeg har godt mærket, at jeg har lavet en aftale. De stiller mig mange spørgsmål her, så jeg ikke er fokuseret. men meget som det også, Kran siger, det, jeg gør det også bare sådan, når vennerne siger det. Men jeg tror, efter jeg fik computer, så spiller jeg nærmest ikke på PlayStation. Det. Jeg har engang en PlayStation. Det må du have, jo. Jamen, det er jo det. Men det er bare... Ej, det er da frækt, den der. BOOM! Woo! Er det Messi igen? Det var det. Altså, der kom sejrstemmen igen. Skal man styre målmanden? Hvad sker der? Men det jeg har lagt mærke til, fordi jeg har spillet også i går sammen med en ven, det er meget sværere at, hvad hedder det nu, at spille defensive. Ja. Hvad hedder det? Defensiv. Det er meget sværere, fordi dengang, der kunne du holde kryds ind og R1 ind, så følger selve forsvarsspillerne. Kan man ikke det nu? Det kan du ikke nu. Jeg bliver ved med at holde kryds ind. Hvorfor siger du først til mig nu? Nå, det skulle jeg ikke have sagt så. Men det gør de bare ikke mere. De slipper hinanden. Du er nødt til at blive meget bedre til at, til ligesom at trykke. Jamen, vi har også... Skadet spiller. Det er dig, der er skadet. På Pixel TV-kontoret. Vi har også spillet en del, jo. Hvad? Og der synes jeg faktisk også, at det er blevet... Jeg ved godt, det er småting, men når man har spillet meget FIFA, så lægger man jo mærke til det, at de der detaljer med, at det bliver meget mere levende. Altså, bolden hopper lidt nemmere fra ens fødder, og ikke helt sådan så magnetagtigt. Hvad ja. Sker der her? Hvad er det for en bænk, jeg har? Du kan bare putte Cavani ned i forsvaret. Har jeg hørt, at er god. Var det mig, der var blevet skadet? Er det mig? Jeg er ikke skadet. Hov, vent. Men spiller I, hvad hedder det, sådan fodbold i den virkelige verden? Nej. Ja, ikke andet, når du bliver hyret ind og scorer et mål? Jamen, jeg har spillet dengang, da jeg var helt lille. Der vandt vi drenge C. Ja. Eller sådan noget junior C eller sådan noget. Men jeg har spillet semiprofessionel bordtennis faktisk. Mm. Spillet anden division. Anden og tredje division for OB, eller for Odense Boldklub dengang faktisk. Og så efter, lige det efter faktisk med at stoppe til den sport, så gik jeg faktisk bare fuldstændig all in på at spille Fortnite. Fordi i starten, der var det jo faktisk meget professionelt Fortnite, jeg gik ind i. Mm. Og det var måske også det hele, som kickstartede det hele. Og så har jeg egentlig bare med tiden blevet lidt ældre, og så det hele er blevet lidt sværere med det hele. Og så har jeg egentlig bare tænkt, okay, jeg synes det er rigtig sjovt at lave underholdning målrettet mod de yngre publikum. Og så er det egentlig det, jeg har gjort siden 2018. Mm. Så har du droppet helt planen om at blive verdens bedste? FIFA-spiller? Nej. Fortnite-spiller, ja. FIFA-spiller er også verdens bedste til åbenbart. Ja. Men,
Jamen, jeg har... Jeg ved ikke, jeg falder i snak med jer. Ja, sådan... du er helt stille, faktisk. Ja, det er jeg. Sådan, jeg tror, jeg har aldrig rigtig... Jeg tror, min drøm var egentlig at ligesom tjene penge på et Fortnite-spil, eller på et computerspil. Ja. Nu har jeg set rigtig meget Counter-Strike, de tjener penge og sådan noget. Mm. Nu, og endelig så fik jeg et gennembrud i Fortnite, og jeg vandt min allerførste penge i Fortnite, og hvad var det? Jeg tror, vi vandt sådan noget 5.000 eller et eller andet. Jeg kan ikke lige huske præcis, hvad det var. Men det var en virkelig, virkelig fed følelse. Men så kommer der nye meta, og du er nødt til at følge med og sådan noget. Og så hoppede jeg bare af den, og så synes jeg bare, at underholdningen var sjovere. Ja. Det var sådan, det skal være. Men så det hele, det er faktisk mange af de content creators, som bliver bygget, også mange af de allerstørste fra TSM og sådan noget, de starter jo også alle sammen med, at de har spillet i hvert fald noget semi-pro, eller i hvert fald pro, og så er de gået ind til at bare lave noget underholdning. Mm. Og så, som en i sidste ende også er den rigtige vej, synes jeg. Det var en overligger, det der. Ja, Krantz, jeg skal lige fortælle dig, der står altså 3-1, og jeg laver den der på dig. Og jeg laver den her på dig. Ikke den der. Du har også trænet inden du kom her. I går. Han hørte, at han skulle ind og spille det. På højt niveau. Da du spurgte ham før, hvornår spillede du? Det er mange år siden, du var 14 eller sådan noget. Jeg sad og spillede FIFA 20 i går med min kammerat. Så afslører han tilbage. Så afslører han. Ja, jeg sad i går. Jeg kunne også godt mærke, at det var lidt anderledes. Prøv at se her. Jeg lader den her. Bum! Straffe. Det skal jeg aldrig høre dig sige igen. Sådan. Nu har du altså chancen for at lave en hurtig kontra der. Hold da op, at du har mange folk med. Ej, det er jo dårligt. Den snakker vi sgu ikke om på live. Hold da helt op. Jeg har aldrig set noget så dårligt som det der Krantz. Så har du ikke set dig spille Fortnite. Der er allerede content creator beef. Det bliver næste video. Ja. Det er ligesom sådan en boyband, der splitter op allerede efter en uge. Sådan skal det være. Ja, vi elsker hinanden. Men Krantz, du har jo faktisk fået dit nickname på grund af fodbold, ikke? Det har jeg faktisk. Jeg har faktisk spillet fodbold på højplan også. Mm. Jeg spillede jo U15 A-liga, hvad man spillede i OB på det tidspunkt. Mm. Jeg spillede fodbold med Joachim Mille. Mm. Spillede fodbold med Magnus Christensen, hvis I kender ham, der spiller for OB nu. Mm. Rasmus Tellufsen. De der drenge, der bare fortsat videre op og stadig spiller fodbold nu til dags. Men jeg fik navnet, fordi min træner han ikke kunne udtale mit efternavn, Krasniqi. Og så var han sådan, Krantz. Det var sådan det blev han med at sige. Og det blev så det var der også stod på min spillertrøje, det var. Så stod der Krantz. Det er også nemt at huske. Og så blev det så til min gamertag efter det. Så det kommer faktisk fra fodbold af min gamertag. Fantastisk jo. BUM! Ja, den er altså god, den der. Ej, Messi. Ej, eller hvad der er, Mbappe. Jamen, det kunne være sjovt at høre jer, der sidder og ser med derude, om I har prøvet det nye 5-4-22, hvad jeres indtryk af det er. Og så endelig fyrer løs med nogle spørgsmål, så tager vi med på skærmen, og så kan vi jo se, hvor godt vi kan svare på dem. Første hjørne i kampen, Tonse. Nej, jeg har lige haft et hjørne. Har du det? Ja. Nej, der er... Ronaldo! Hvor er det godt. Jeg var lige ved... Der kommer et spørgsmål. Jeg tror, det er til Krantz, det der. Hvad hedder det? Nu går den så lige under en ny følge. Tak for det, Jørgen. Mystic 4K, han spørger, hvorfor valgte du at stoppe med fodbold? Faktisk, jeg spillede, og så blev jeg skadet. Jeg fik en fiberspringning i lysken. En fiberspringning? Det er der noget, der går over efter... 3 måneder. Nå. Så kommer jeg tilbage, så får jeg den anden lysk. Fordi jeg er ikke genoptræner nok. Jeg vil bare tilbage til fodbold. Efter den også, så begynder jeg at spille fodbold igen, og det begynder godt. Jeg hopper ud i luften og lander ned forkert på min ben, og så springer jeg begge mine fiberspringer op på samme tid. Igen. Og det er skader, men sådan er det jo typisk for mange mennesker. Og så faldt jeg ind i CS, og så nu her, for 2 år siden, begyndte jeg at streame. Der begyndte jeg at streame, og så har jeg bare sat mig ind i streaming. Jeg streamer faktisk med en, der hedder med Albina, som du kender hende, laver musik. Rigtig, rigtig god musiker. Hun har faktisk også udgivet noget musik her for noget tid siden. Så kombinerede vi musik og noget gaming, og Tonse, han var faktisk en af de første, der hostede os tilbage i tiden. Ligesom hjalp os i gang også. Og så siden det, så Tonse og jeg, vi kender jo hinanden helt fra tilbage fra, hvor jeg startede med at streame. Det var sjovt, jeg var faktisk... Ja, det var ikke engang. Det var måske corona på det allerhøjeste i april, dengang vi mødtes med hinanden første gang. Nej, det var da du vandt Valorant turnering hjemme i min lejlighed. Ja, så kom jeg en tur til Aalborg faktisk. Og jeg skulle spille en Valorant turnering i beta version, som var lige kommet ud på det tidspunkt. Så sagde jeg, jamen Krantz, jeg skal spille en Valorant turnering. Jeg ved ikke om jeg kan komme.
Sagde han, du spiller den bare hjemme hos mig, så er det fint, jeg kommer. Så har du pakket det hele. Pakket det hele, og vi spiller den her turnering gennem over aften, og Lume og Albina, de kommer med mad og vand og alt muligt, mens jeg kæmper derudad. Så vinder jeg, ender med at vinde turneringen. Jeg går fuldstændig amok, altså, så skulle jeg have en kebab fra Aalborg og alt muligt. Men det var faktisk meget sjov historie der, da vi lige lærte hinanden at kende der. Men det var også der, det sådan lidt, du ved, jeg så Tonse, han var i den der competitive, faktisk. Det var faktisk det, der åbnede op for CS mange, fordi jeg begyndte først at streame CS sådan rigtig igen efter faktisk for 6 måneder siden. Men der begyndte jeg at deltage i den her Astralis-ladder, der var på Esportalen. Og den vandt jeg, den allerførste Astralis-ladder der, og det var sådan det, der åbnede op for mig. Og jeg havde jo, det, som han siger med Albi, der kom og gav ham mad, det var det samme her. Altså hun var sådan, du sætter dig til at game, og hvis du ikke har vundet den her turnering her, så er jeg skuffet. Så jeg havde ingen undskyldning. Hun lavede jo mad, kom med mad til mig. Det var sådan typisk Albina. Det er sådan altid den der bare supporter en bag. Ej, hvor fedt. Så det er jo... Så hun har virkelig været en god support? Det har hun. Men det er også det, vi er gode til, både Albi og jeg. Det er at supporte hinanden rigtig meget i det her community her. For det er jo et svært sted at være selv jo. Ja. Jeg må også bare det der med, at... hvis du... kendte du godt Kranz, før at du ligesom gav ham en shout-out? Overhovedet ikke. Så hvorfor gjorde du det? Jeg ved det faktisk ikke. Jeg tror bare, det var sjov, vi gjorde det. Skal vi være helt ærlige? Så var det nok, fordi vi sad et par drenge, og så kigger vi sådan lidt ud. Så kigger man lidt på Twitch, og så er sådan, er der en lille dame, man lige kan se på? Så ser vi lige pludselig Albina, har vi ikke set hende der før på... Så er det Tonse. Hun har smidt en kommentar i chatten i øvrigt. Har hun det? Er hun i chatten lige nu? Shoutout til Albina! Alle kunne høre hendes nye sang. Hun sidder i Østrig og spiller FIFA. Sådan, mand. Sådan skal det være. Men så sad vi et par gutter der og sagde, lad os lige tjekke det ud. Og så sad jeg jo live, fordi jeg har været på 10 måneder. Så går man lige ind og rate og tænker, okay gutter, lad os lige gå ind og skrive et eller andet sjovt derinde. Så skrev jeg alle mulige underlige ting, sådan Tonse Army eller... Ja, alt muligt underlige forskellige ting, og så har det bare blevet ved. Ja, og så det, du ved, der, typisk når man faktisk hjælper hinanden, så husker man det også. Så jeg kom med i det her Prodigy-projekt. Og det var en af mine første tanker, hvem der skulle med i den her Gemmelight-video. Det var også Tonse, så det er bare sådan, det er virkelig sådan... Sådan payback. Jeg ved, det er ikke fordi, man forventer for noget igen, men jeg lover jer for noget, jeg tror på, og der hvor jeg kommer fra, det er meget det her, altså sådan, man elsker at give. Og på et eller andet tidspunkt, uden man forventer det, så kommer der bare noget godt igen. Karma, ikke? Ja, det er også mega god stil, specielt det der med, hvis man hjælper nogen op, som er nye i det eller et eller andet. Helt sikkert. Altså det... Jeg gik jo derfra, fra den første stream med Albi, der sad vi og havde 15 serier. Vi var sådan, shit, første stream, 15 serier, ikke? Og nu sidder man i dag med 200-300, og så streamer CS, og ligger næsten og har 1000 subscribers, ikke? Så det er bare sådan... Ja, hun sidder og roer. Ja, det er der. Hun er kæmpe supporter. Hun sidder i dag og ser med. Hun har ikke andet at lave i Østrig. Du skal udstå på ski. BOOM! BAAAAAAAAM! Jeg bliver smadret. Kom nu med den vildeste dans. Damn. Jeg har scoret, chat. Yo. Hvad er den største nye feature? Feature i FIFA 22. Uha. Jeg synes faktisk, det er... For det første et super godt spørgsmål, Michael, men for det skal vente med det til FIFA-brugerne kommer, fordi de har jo gennemhøvlet det her spil. Vi fatter ikke en skid med og hvad hedder det? Og jeg tænker, at de er faktisk bedre til at svare på det. Jeg har spillet det meget, men for mig så er det faktisk lidt ligesom I spiller her. Så er det her med at sidde og spille sammen, og at spillet er blevet lidt mere levende og sådan noget. Men jeg er ret sikker på, at i Ultimate Team også, at der er garanteret også sket nogle forandringer, som brugerne ligesom... Men er det ikke det, man siger hver gang? Altså sådan, jo, det er med. Det er lidt mere levende igen-agtigt. Ja, jeg synes, det er, som Tonse siger, det er faktisk mega svært at forsvarsspille. Men i øvrigt, så ved jeg ikke, om jeg har set det, men det, der så hedder Pro Evolution Soccer tidligere, det bliver jo havlet ned lige nu, fordi at de har lavet sådan... Ja, de har faktisk lavet et spil, som er free-to-play, men det ser godt nok... Hvad er det for noget? Hvad er deres forkortelse? PES. Ja, det er faktisk en tidligere sådan direkte konkurrent til FIFA. Måske på et tidspunkt, men nogen siger, at det var bedre. Har de ikke bare altid... Altså efter min mening har det altid været i skyggen af FIFA. Jamen også fordi FIFA har fået rettigheden og sådan noget, ikke? Så den er også svær. Så begyndte de jo at købe Juventus ud eller sådan. Ja, lige præcis. Det er dem. Lad nu være, altså. FIFA. Du kommer ikke til at konkurrere med FIFA. BAM! Ser du min trick? Ser du, hvad jeg laver med? Altså, jeg har ikke spillet FIFA. Man ved bare, at Tonse sidder efter hver stream. Så i går, da jeg sad og øvede det, altså klokken 22, klokken 17 var det måske. Tonse! Ronaldo! Der! Og så op igen, og så... Ja, det er en god med dig, du. Flot, han. 5-1! Det er en forholdsvis sikker sejr. Tak ham.
Vi gør sådan her på grund af corona eller ikke? Ja, lige præcis. Men hvad hedder det? Astralis Content Creators? Helt sikkert. Er I startet, og vi har fundet ud af, hvem er der den bedste til FIFA? Altså, jeg sidder der hele tiden og tænker, vi skal rulle den der. Skal vi ikke gøre det? Skal vi gøre? Kom, vi har, jamen prøv lige at vente, vi skal sætte noget på spil. Okay, jamen det gør du, og så står jeg heroppe. Okay, nu er gælder det om at holde tungen lige i munden. Den bliver lidt svær, fordi der er op til, er det 33 tal? 34. Ja, 33. 33, ja. Og jer, der sidder i chatten, I må skrive hvilket som helst tal mellem, ja, 1 til 33. I må kun skrive et tal per person. Og den her, der rammer rigtigt for altså FIFA 22, den her rammer rigtigt først, men et tal per person, ikke? Så fyr den af i chatten nu med, hvad tal I tror, at det der lykkehjul ender på, gætter rigtigt, så vinder I PlayStation-udgaven af FIFA 22. Så... Jeg vil give dem et minut. Et minut? Et minut. Lad lige for det, for der sidder nogen der. Husk, prøv her, jeg skal fortælle jer en ting, der er helt sikkert. Nu kommer kranser. Hvis man ikke har trykket follow, og man vinder, så får man ikke præmien. Sådan. Altså, det gør man ikke. Er man subscriber, så vinder man også Krans Hjert. Det er ikke det der i chatten. Lige præcis, Drosch. Det er det, jeg skal se. Mere af det, chat. Ja, så kører det. Og vi fortsætter. Ding, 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 ding. Skide godt. Prøv at have, Krans, jeg ved, du er verdensmester til sådan en lykkehjul der. Ja, det er jeg. Men vi... Lennart, som står i teknikken derovre, er det begyndt at sådan vælte ind med tal? Det er det. Det bliver svært for os, men vi går det simpelthen igennem og ser, hvem var den første, der ramte det rigtige tal. Et tal per person. Hvis man har skrevet flere tal, så er man også ude af 19. den der konkurrence. Husk nu at skrive 19 derude, for det er 19, den rammer. Den rammer 5, fordi jeg har scoret 5 mål. Nej, det skal jeg køre på. Fyr den af. Er det, skal vi have rykket noget op, så de kan se tallet? Jeg tror, hvad hedder det, hvis du bare fyrer den af, så må de tage vores. Nå, det kan jeg godt se, at du ved, vi kan ikke lige se toppen. Jamen, det er bare mere, den fikser. Det så ser det bedre ud, ikke? Jamen, det er rigtigt også, du ved. Jeg kan ikke se mit hoved. Altså, jeg kan stå i baggrunden herover og så være sådan lidt mere hype, ikke? Prøv at se alle de følgere, der kommer ind. Ej, jeg synes godt, fordi vi rammer alle de nye følgere, så kan I lige få 10 sekunder ekstra her. Og så trykker jeg bare på den follow-knap derude. Mere af det, chat. Det er godt, jeg vil ikke sige det, det er rart. Det er en fed følelse at sidde som vært og bare sidde der gæster inde. Sådan er det. Der er ikke noget, der hedder ydmyg her. Det er bare at trykke på den. Det er gratis at trykke på den follow-knap. Det er gratis. Der kommer Oliver Genseren lige frem. Det er gratis. Og hvis man har Twitch Prime derude, det er også gratis at bruge, ikke? Sådan. Hvad hedder det? Krans, du er verdensmester til den lykkehjul der. Jeg skal lige 19. Hvor 19 hen? Og hvad hedder det? I kan sådan set både vælge at deltage over på Astralis Danmark/Nexus YouTube-kanal og på Pixel TV's Twitch-kanal. Og I fyrer den bare af fra nu af. Helt sikkert. Ja? Ja. Skal vi gøre det? Ja. Alright. Det skal være sådan en kraft. Du må gerne kommentere på det. Jeg ved, du er god til det. Sådan, at du kommenterer lige hele løbet, som det er lidt meget. Jeg kommenterer både, du kommenterer. Svinger du. Er du klar? Du kommenterer svingerklubben. Så Krans, han er simpelthen lige svunget det her hjul her med metaldimpedutter. Og det ender nummer 22. Har vi nummer 22 i chatten? Hold kæft, det bliver... Og hvis man er rigtig klog nu, så er det nu, man scorer 22. Nej, for det må man selvfølgelig ikke. Jamen, det gør de alligevel. Ja, det ved jeg, men det må man ikke gøre. Det er fint. Vi finder ud af, hvem der har vundet. Vi går det igennem. 22. Og så inden I smutter herfra, ikke også? Så tak fordi I kom forbi. Hvis man vil se jeres indhold, hvor gør man det så? Det gør jeg på, altså på Twitch, så er det Krans Official. Ja. På Twitch i hvert fald. Men vi kommer også til at lave rigtig meget. Gå nu på her. I går også alle sammen ind. Prøv at høre. Astralis Nexus YouTube-kanal. Ja. Der kommer tons af jer til at lave så meget content. Så jeg synes, I går herind og smid subscribe også. Og som igen, hvis I ikke har trykket follow til dem på alle deres sociale medier, gå nu ind og gør det. Er det her simpelthen den rigtige vinder, vi har fået nu? Er det Fyu? Det er min mod. Let's go, Fyu! Tillykke, du har vundet. Kom nu, du har vundet FIFA, bro. Du har vundet FIFA 22. Send os lige en privat besked, og så sender vi en besked tilbage til dig. En whisper besked. Så sender vi en kode tilbage til dig, og tillykke med, at vi laver flere konkurrencer. Tak fordi I gad at komme forbi. Ja, tak fordi vi var kommet. Selvfølgelig, jeg håber at se meget mere til jer. Fornøjelse. Jamen, det gør vi. Og så mens I lige går ud, så tænker jeg, at vi går klar til de næste sæt af gæster. Helt sikkert. Husk nu. Kæft for nemt, chat. Præcis. Hvad hedder det? Du går ud den forkerte vej. Men det, nå, du skal ind i den. Jeg skal bare lige have mine ting herover. Det er bare så de ikke var Næste gæster er ingen andre end Bro og Michael Williams, som begge to er både musikere, men de er altså også kæmpe FIFA-fans. Og vi skal selvfølgelig også have afgjort, hvem af dem, som er den bedste popstjerne. Vi laver, hvad kan man kalde det? Popopgøret i stedet for topopgøret. Så de skal lige have mikrofoner på derude, og så tænker jeg, så kommer de ind, og så ser vi jo godt, de klarer det. Hvis jeg har spørgsmål til enten FIFA eller til nogle af gæsterne, så fyr endelig løs. Vi prøver at fange nogle af dem, og så tager vi dem med på skærmen. Og så ser vi kan svare på det. Jeg kan desværre ikke se chatten. Jeg kan kun se, når Lennart der, han
Tak for at følge alle sammen. Hold op, vi har fået mange følgere i dag. Det er dejligt. Og igen, det her det er jo sådan et multistream, der kører ud på forskellige kanaler. Så det kører både på Nexus YouTube-kanal. Der skal I selvfølgelig endelig også følge os, hvis I sidder over på Twitch. Og omvendt sidder på YouTube, så kom endelig også over på Twitch og følge med der. Og nu kan jeg se, at I er ved at gøre klar derude. Det her det bliver også noget at opgøre, for jeg ved, de to her de går sindssygt meget op i det. Og de har været her lang tid før vi streamede, så de har nok også talt hinanden varme. Albina, hvor er det dejligt, du er så aktiv dernede fra Østrig. Okay, hun har lige subscribet til Astralis Nexus. Dejligt, Albina. Og mens vi lige sidder og venter, så kan jeg lige vise jer, at der er kommet noget nyt merch hen. Og kommer man herind på Nexus, som ligger i hjertet af København, så kan man altså deltage i lodtrækning om noget af det her, så kan man selvfølgelig også købe det. Det er 99 første, de deltager i lodtrækning om noget af det her merch. Og den her, den udløber vi i øvrigt. Og igen, tak for at følge kanalen. Jeg kan se, at det heldigvis vælter ind i dag. Hvad siger I til det, gutter? Er I ved at være der? Bare kom ind med jer. Okay. Den er ellers god. Kommer der en ny Pixel TV julekalender? Jeg håber, vi arbejder på det. Bro og Michael Williams! Hvad så? Hey. Så ven. Er I klar til det? Ja, det er første gang. Det er pop-up, gør jo. Det er, okay, det er pop-up-gøret. Og det er på den nye også og sådan noget. Jeg har aldrig spillet på 5'eren. PlayStation 5 og FIFA 22. Hold nu op, hold nu op. Jeg har talt jer op, jo. Jeg ved, at I godt kan lide FIFA begge to. Ja. Big fan. Du har også spillet fodbold på høj plan. I Brøndby, ja. U 17, u 16 og sådan noget. Ja. Hold nu op, så det er sådan to fodbold-connoisseurs. ikke helt. Hvis nu der skulle sidde nogen, der tænker, hvem er de? Kan I så ikke lige præsentere jer selv? Mit navn det er Bro. Jeg laver noget musik. Jeg har blandt andet lavet Sydpå. Ja. Det gik meget godt, ikke? Det gik rigtig godt. Ja. Jeg hedder Michael Woolley, ikke ham den sorte, ikke sikkert imod det muligt. Du har mange AK'er, ikke? Ja, jeg er rapper. Upcoming. New shit. Du er ikke mere upcoming. Jeg har efterhånden, efter vi mødtes for halvanden år siden, to år siden. Ja, det er sådan noget. Der er sket meget. Ja, der er sket lidt. Det er dejligt. Ja, det er luksus. Dygtigt. Der ting. Ja. Der sker ting. Det kan være, lige nu så ser vi faktisk to gutter, som på et tidspunkt laver et nummer sammen. Det kan godt være. Det kan godt være. Det kan godt være. 100%. 100%. Ja, så blev det skabt her. Nå, men fortæl lige om jeres forhold til FIFA. Jamen, jeg har spillet FIFA altså næsten hele mit liv. Sådan on and off, ikke? Jeg har ikke spillet så meget 21'eren, faktisk. Jeg håber på at spille meget 22'eren. Det er sådan set mit forhold til det. Jeg tror ærligt, jeg har spillet også sådan noget, hvor man har været hos venner og sådan noget, ikke? Men jeg tror ikke, jeg har købt det siden 13-14 eller sådan noget, hvor Ultimate Team kom og sådan noget. Men Ultimate, ja. Er det mest med venner, I spiller, eller spiller I online, eller hvordan? Altid online spiller jeg. Ja. Så er det divisioner, eller er det Ultimate Team? Ja, det er Ultimate. Ja. Der er ikke så god, men jeg er okay, ikke? Har du brugt penge på det? Ja, mange. Har du det? Mange. Prøv lige at afsløre, hvor mange penge, der bliver brugt på det der. Jeg har brugt mange FIFA points, ikke? Så jeg har nok brugt 5-6.000 eller sådan. Ja, det er vildt. Ja. Ja. Det er sgu nok sådan. Gennem tiden, ja. Fik du så det hold, du ville? Nej. Det er klassikeren. Det er klassikeren. Ja, hvad med dig, Michael? Nej, jeg tror sgu heller ikke. Jeg har kørt de der packs der. Ja. Så bare. Jeg fik et eller andet ud af det der med. Selvom jeg fik nogle helt slidede spillere hver gang, så var jeg sådan, fuck. Næste pack. Ja. Det kommer aldrig. Det er det. Ja, det er vildt. Man jagter de gode spillere. Og hvem er jeres favoritspiller så? Cristiano er. Ja. For at være ærlig, jeg er ikke engang. I don't even know, sådan noget. Neymar eller sådan noget. Ja. Han er stilet. Ja, han er også fed. Ja. Men det er sjovt, fordi at, der har jo været... til at starte med, så var der faktisk... jeg vil ikke sige stor ballade, men der var ret meget ballade omkring, hvordan de der FIFA-ratings var lavet. Det ved jeg ikke, om jeg har set. Jo, jeg har set det. Ja, jeg har hørt det. Det danske landshold var jo ikke så godt rated. Nej. Det er sådan der sindssygt, at Mæle, han har været 76 eller sådan noget. Det er også de andre. Okay. Ja, men det, så ser vi dem også på landsholdet, ikke? Og så er de pisse gode, og så... Andreas Kassen sådan er 80, ikke? Ja. 82-80. Ja. Sådan det. Ja. Og så ved jeg, og så synes jeg øvrigt også, det er lidt sjovt, det der med... Ja, i top 3, så er Lewandowski, han er faktisk over Ronaldo. Er han 92? Jeg kan ikke huske, hvad hans rating var, men jeg så bare, at han var i hvert fald over Ronaldo. Sygt. Det er ret vildt. Ja, det synes jeg er lidt sygt. Han har også scoret mange mål, det kan vi godt blive enige om. Ja, det har han. Hvad, er I klar til at spille en gang? Ja, jeg glæder mig. Ja, er han fedt? Hvordan kører vi? Er det, må man vælge? I skal da vælge hold. I skal da bare fortsætte, og så lige, jeg ved ikke, hvem er der har styrpinden, men bare, hvis I genstarter kamp, så bare vælge andre hold måske. Okay, du har styr på det. Hvem vil du gerne være?
Og hvis man skulle lyst, så kan man selvfølgelig gætte på resultatet. Har I sådan en chat, man kan se og sådan noget? Der kommer spørgsmål løbende på okay. skærmen, så hvis... De kan ikke hjælpe med hold. Ja, mand, hvis I kan selvfølgelig skrive, hvis I... Okay, hvad for en hold vil I gerne have, at Michael tager? Hvad for en hold skal jeg tage? Kan man spørge om det? Det kan man sagtens spørge om. Så kommer det hernede? Ja. Ikke, Lennart Christiansen? Så hvis I siger, hey, det kunne være fedt, at Bro han havde det her hold, og det kunne være fedt, at Michael han havde ja, det her hold. Ja. Så fyr den af. Du kan godt gøre det lige rated lidt. Du kan gerne være lidt lige rated, ja. Ja, det er sådan noget der. Ja, men det er jo nok også noget med at sortere ud. I hvert fald ikke sådan her, som den står nu. Jeg glæder mig til at prøve det første gang. Ja. Ja. Og man kunne spille de der 10 timer. Ja, præcis. Men jeg har ikke City versus United. Kan vi tage Tobis der? Og hvem vil du være, City eller er det noget? Har du preference? Nej. Så tager jeg Arte City. Okay, så tager jeg United. Er det, fint? Det er godt at se, at I er aktive i chatten der, men jeg tror bare, vi kører City United. Skal vi gøre det for at tage den første? Middelfart og Sønderborg, den kunne også være god. Så det er Tobi. Okay. Er det Tobi? What the... Hvad? Ja, er det fint det der, ikke? Er det ikke bare sådan? Farverne, jo. Så bare køre, ikke? Ja, er det ikke bare det? Vi bare køre. Ja, I kører bare. Yes. Og I er selvfølgelig... Ho. Ja, I er okay. Velkommen til at både sikke og håle og... Okay. Også meget gerne, hvad I lige sådan førstehåndsindtryk af det nye spil. Ja, 100. Vi har lidt cutscenes og sådan noget. Det er nyt, er det ikke? Ja. Okay. Og nu er det så også PlayStation 5. Det ser jo lige ekstra smooth ud. Ja. Jeg har ikke fået 5 endnu. Nej. Det er skidt. Og det er godt, du siger det på livestream. Det. Jeg har lige fået 4. Ja. Er du lige fået 4? Jeg er lidt bagud. Det er godt nok. Jeg jagter 5'eren. Ja. Må sige sådan. Den er også vild. Ja. Altså at få fat i. Ja, det er det. Og så er den bare vild også, ikke? Ja. Det er fedt. Ja. Er du klar, bror? Okay. Er der nogen af jer derude, der har jagtet en PlayStation 5? Det kan I også lige skrive i chatten. Og har ikke haft held med det, eller har haft held med det. Oh. Okay. Hvem er hvem, siger I? Jeg er City, og Michael er Manchester United. Så du er lyserblå? Ja. Sådan. Og hvis I vil have lyd på, så er der headset der. Er der det? Okay. Vil du få gang med? Nej, det måske ikke. Det vil du ikke høre på noget. Bare lige hør. Jeg ved ikke, er der lyd på nu, at det kan være, at de lige skal genstarte? Nej, jeg tager den uden. Skal vi også høre, som hvad du siger? Ja, ja. Jo. Ja, vi starter stille og roligt ud. Men alligevel med... ja. Det er altså også en god klassiker, det her. Ja, det er en klassiker. Er det favoritholdene i virkeligheden? Ej, er det godt spillet? Kom nu. Altså Manchester er nok mit favorithold, det han har. Nå, okay. Ja. Altså, jeg kunne lide sådan ondt på dig. Det er okay. Og det gør lidt ondt. Faktisk godt. Det er god stil, du giver mig dit yndlings. Ej, det er stærkt. De er også gode, det man siger. De er også gode. Ja, de er vilde. Okay, jeg synes, det... Det var også et vildt opgør. Jeg ved ikke, om I så Paris Saint-Germain mod City. Åh, jo. Jeg er også på den. Og det sjove var faktisk, at jeg vandt 7.000 væk på, at de vandt PSG. Er det rigtigt? Ja, på odds. 7.900. Det er det rigtige resultat. Ja, 2-0. Så du blev glad, da Messi han lige lavede det der sindssyge mål. Det er også bare vildt at se det der angreb der. Ja, det er. Ej, hvor er det også god Messi, ikke? Det kan man altså ikke tage frem. Nej. Jamen, det er Ronaldo jo også. Det er sindssygt. Okay. Så løb. Damn. Nej, bror. Ikke i dag, bror. Og rimelig lige opgør indtil videre. Ja, det synes jeg. Risky business. Som sagt, hvis der er et eller andet, I lægger mærke til, vi tænker, det er sgu da god grafik, det her. Sindssygt god grafik. Ja. Den er altså... Ikke sådan. Hvorfor det er kaldt, men det er god grafik. Det er også meget smooth. Ja. De der control. Ja, der er også noget med... Og så er det mere sådan realistisk. Godt spillet. Meget mere realistisk, synes jeg. Ja, det er sjovt det der med, at det er bare de små ting, der gør det, ikke? Jo. Men hvis man er vild med FIFA, så betyder det bare så meget, jo. Ej, nej, det sker ikke. Det er meget så god. Nej. Jeg tror, du skal følge op der. For satan. Shit, det er en gang her, ikke? Okay, giv mig også nogle chancer, bror. Jeg kan ikke fuck it. Det er svært at få det sidste, synes jeg, for satan. Ikke var rigtigt, at du var først og spillede FIFA 14, du sagde? Ja, eller det sidste, jeg købte.
ikke spillet, tror jeg. Men det, jeg tror, det er det seneste, jeg har købt. Kører vi så tempo her. Hvad laver han? For når I sidder og spiller, er det meget godt, I egentlig ud af at gå ind og ændre holdopstilling. Det gør jeg lige efter halvlejen, så går jeg ind og ændrer. Ja. Kan jeg mærke det her? Jeg ved ikke engang, hvad jeg skal ændre til, for at være helt ærlig. Så må du lige gøre det for mig, ja. Også, bror. Jeg ikke fuck det helt op for mig. Sæt sådan der en eller anden angrebsspiller som målmand eller et eller andet. Timon, ej. Og den anden kamp blev den 5-1 den anden kamp? Ja, det var ret vildt. Han gjorde det ret overbevisende, må man sige, da han først kom i gang, tog han så der. Jamen, jeg synes, vi ser lidt en tendens til, at bro, du måske er mest i angreb. Jamen, jeg prøver. Ja. Du holder den godt deroppe. Bare vent. Bam! Jeg skal bare lige lade lidt op. Ja, klar. Finder, jeg har en comeback til dig lige nu. Kan du gifte det også, Kif? Ej. Der er fedt der på os. Skal han hen? Jamen, det er også sjovt at se de der små animationer, der bare er lavet om og sådan nogle ting. Åh, det er bare blevet konge. Det var så lidt, ej, var det dårligt. Nej. Bam! Det er ellers tæt på, du lige har snuppet den der. Damn. Du er sådan en sniger. Noget sneaky. A.K.A. A.K.A. Shadow. Jeg har addet en ny en nu. Ja. Men du kan, han kan ikke løbe. Han kan ikke løbe, for han mister benene. Der. Kom så. Langsom. Ej, hvordan holder du den? Nej. Den er også frækt, den her, altså. Ej, jeg har noget sagt det der. Men det værste er, at man kommer til at gå alt for meget op i det. Ja, det gør man. Ui. Vi skal have en basse jo. Vi skal have flere jo. Ja. Men det er rimelig tæt. Det er det faktisk. Jeg tror, der var gået hul på pylden på den anden kamp på det tidspunkt i hvert fald. Var det det? Ja. Er der kommet nogen gæt på resultatet egentlig? Den er jo stadigvæk 0-0, så folk er, altså, skal endelig fyre den af med nogen gæt. Senere der får vi også besøg af blandt andet Akke. Som sikkert har spillet det langt mere end nogle af os andre. Kom nu. Og i øvrigt også de andre Astralis-spillere. Det er godt læst. Og stort tål. Jeg skal passe på, brother. Er der kommet gæt på resultatet? Nej. Vi skal se, hvad nogle af jer tror. Tror I på bro, eller tror I på Michael? 2-1 til Laursen. Kommer han fra Silkeborg? 1-1 til Tobi. Ej, var han hurtig. Umar 1-2. Pumax 1-0. De er rimelig... alkoholiseret. 2-1. Ja, men det er alligevel det resultatet er sådan lidt i den lave ende. Hvor skal han hen? Tak til Judas. Ej, jeg sparker, det går ud til dig. Hold kæft, hvor det sker også. Hvis man sidder i København eller nærheden af København, så kan man jo komme herind på Nexus, og så ja. Kan man spille en kamp. Run. Er der til at skifte, så kan jeg mærke, det går ikke der. Bam! Eller sådan han er giftig. Fræk pasning. Der. British. Jamen, så passer det fint, at Lauritsen kommer over. Det passer så fint med det byskilt der, eller hvad hedder det? Ui! Er det første halvleg? Var det bare sådan der? Så er det skidt. Den er tæt. Er det sådan noget venskabeligt noget, at I bare spiller lidt igen, eller? Tænk, hvis den går i straffe. Okay, 0-0, siger Bastian også. Det er måske 1-0 i ekstra tid. Jeg kan ikke finde spørgsmål. Ja. Kan du heller ikke? Nej. Okay. Prøv lige at se her. Det er faktisk en ny feature der, når nu så Nick Hale. Altså, jeg så lige statsene. Lige præcis, man ser statsene, så ser man, hvad chancen i virkeligheden har været for, at I har scoret osv. Det kan vi lige se bagefter. Okay, sindssygt. Så vi kan se nogle af de nye ting. Og Foden. Se, hvor off jeg var. Ham der væk. Okay, hvad gør jeg her? Jeg skal bare hjælpe dig. De kan godt holde til lidt mere, de her. Stirling. Ja, der sker også. Kun offensivt. Skal jeg lige... Ja, du må godt lykke lidt. Og Cavani kan du nok ikke bruge, kan du det? Bro, du skal ikke spørge mig, bror. The Greenwood, den er også lidt færdig. I don't wanna lie. Prøv at i øvrigt, bro, så giver det jo
dit navn har jo givet sygt god mening de sidste 5-6 år, fordi alle sammen siger bro til hinanden. Konge. Når du sådan sidder i toget og bussen, de vil, hey bro, hey bro. Ja. Og det giver meget god mening. Nej, hele tiden. Ja. Det giver meget god mening. Hvad så, bro? Ja. Hvad så, bro? Om det er Fred, der er færdig, eller hvad? Skal vi se ham. Er han helt færdig? Han ser færdig ud, hvorfor? Freddy, han skal ud. Vi kører det snart. Væk med ham der. Ellers er det, så er det fint nok. De kan godt holde til lidt mere. Ja. Og igen, hvis der er nogen af jer, der har spillet FIFA 22, så kom endelig med en kommentar, hvad der er godt og hvad der er skidt. Så vi ligesom kan få belyst alt omkring det her nye FIFA 22. Jeg er sikker på, at der er nogen af jer, der allerede har spillet det. Så hvad er fedeste feature? Hvad er det værste? Så smider vi kommentaren op på skærmen og forholder os til det. Hvad skete der der? Nu kan jeg se en anden fodboldlegende, der står lige ude foran, som er... Malte Ebert. Malte Ebert, ja. Som jo i øvrigt han lavede... En ny sang i dag. Ja, en ny sang i dag, men også en fantastisk fodboldsang. Det er rigtigt. Klasse. Ja, eller du var så kul dreng. Det var jo ikke ham. Ej, det var det. Nå, hvad står der? Deadlock. Han synes ikke, at vi skulle så mange mål. Nej, det kan være ret i bror. Det er svært at score i FIFA 22, vil jeg sige. Ja, indtil videre ser det op sådan ud. Er det bare fordi, vi er dårlige, eller er det fordi, der Stirling. Er god competition? Ah, hvad laver han? Hvor skal han? Puk Maxi, navn, spørger, hvor lang tid har lavet musik, hvad især? Jeg startede der bare, jeg var 15, ikke? Og nu er jeg 25. Men blev signet for sådan der 5-6 år siden. Så ja. Startede på min værelse. Mm. Ja, jeg startede også 5-6 år siden, eller sådan noget. Startede også bare en eller anden slattet mikrofon til 500 kroner. Åh, den var da spræk, den der. En USB-mikrofon? Ja, sådan en rigtig slattet en. Så var det bare smadret. Det fungerede. Det har virket. Ja. Du kan arbejde med det værste. Der er pres på nu, Mike. Den skal du gå ned, når du går op og score. Den kommer nu, bror. Sådan lige. Mike'en? Ja, jeg kan. Åh, oh. Hvor skal den hen? Han når den. Bror. Bam. Ja. Ja, ja. Come on, come on. Åh, den er altså god, den der, eller? Shit. Hvis du lige har knaldet den der ind. Shit. Nej, Det er det, han er snigeren jo. Snigeren, bror. Slideren. Ronaldo, din langsommere, bror. Kom ind med flere kommentarer, hvis I enten har spørgsmål, eller hvis I har nogle gode kommentarer omkring den nye FIFA. Færdig på hjem. Nej. Åh! Vi skal se sejrsdansen, bro! Er det dansen? Kan man ikke lave en dans i FIFA, eller ikke noget, man kan? Jo. Det bliver vi se nu. Nej. Der er selvfølgelig også nye animationer. Er det ikke det? Danser. Jo. Du får den her. Men det er også, når I så har spillet FIFA, er det primært foregået på PlayStation? Ja, PlayStation, ja. Det er også sjovt, fordi det er jo så også bare blevet en primær platform til FIFA i Danmark, ikke? Oh. Er der ikke så mange, der har det Xbox med, det? Men jeg tror også, er det ikke også det der med, så har man, når ens venner spiller på det, hvis man vil spille mod dem, så jo. Er det der, det foregår. Ja, står min. Kommer der måske en god kontra igen? Xbox 360. Har du det? Ja. Den legendariske. Den loyale. Call of Duty World of War. Den er World of War. Ja, bro. Den der original zombies. Original gangsters. Shit. Det er fandme fedt FIFA 22, synes jeg. Jamen, det er vildt også. Er det ikke også vildt i øvrigt, hvor meget hype det skaber hver gang, at der kommer en ny FIFA? Sindssygt. Det er sådan... Åh, den er altså fræk, den der. Kan du score på den? Den var ikke ind! Nej. Jeg tænker, pas på. Nej, jeg tror ikke. Jeg var sådan... Okay, der var mål. Nej. Kæft, det var god. Der er stadig håb. I øvrigt, det vil jeg lige sige, når bro han vil lave sådan en krumspring her, at den her, der gemmer det bedste klip, altså det klip, som har fået flest afspilninger, når streamet er slut, vinder også FIFA 22. Så lad os få en masse klip fra jer. Det er jo en gavebåd, det her. Det er det jo. Sådan er det, når vi laver FIFA-lancering. Jamen, det er det. Nej, det er vildt, det der. Åh, så kom den. Kom den. Og så helt længe. Bro, du flækker mig jo.
Det er violation, det der. Jeg skal lige se, hvordan det ser ud med Jesus. Du er også, men du er også heldig, fordi jeg, du har slet ikke mening det her. Du har Jesus på dit højde, bror. Ja, Jesus. Manden har mig selv. Levende form. Godt lavet. Tak. Puh, ja, man. Så skal du være offensiv nu, Michael. Gør sådan her. Det er nogle tricks, du laver til ham. Nu tager du fucking ja, bror. Er du skal bare lige gøre sådan her. Out, brother. Spil til mig. Nej, hvad det der? Ja. Ultra-defensiv. Ja, men jeg kan se, du har ligesom fået hul på byllen der. Ja, altså, jeg tror, det er sgu nogle spillere ind. Men ja, det er vildt det der med, at et spil, som er langt over 20 år gammelt, bare stadigvæk skaber hype. Det er sindssygt. Alkoholiseret, han mener, Michael bare lige skal score to hurtigt. Er det en af? Ah, hvad er det der for noget? Der er straffe. Ja. Der er straffe. Er det det? Nej. Er det det? Okay, jeg skal nok lægge to hurtigt. Lad os sejt, måske. Lad os sejt. Og den lille. Den lille. Den er det lille. Det ser ud som om, du tager den på en rimelig solid anden halvleg der, bro. Det tror jeg, det tror jeg. Kommer. Han havde første halvleg, vil jeg sige. Fuck, man. Hvad er det for noget? Den var meget mere jævnbyrdig i hvert fald. Ja. Jesus. Jesus. Christmas soon. Ah, nu laver du også lækkerier derovre. Og det kom ud i dag, ikke? 24-22? Lige præcis. Øv. Hvad med, hvad hedder det? Hvorfor har du lagt fodboldkarrieren bag dig egentlig? Jeg blev skadet. Fuck! Åh, det var fræk! Jeg blev skadet som, hvad har jeg været der, 17 år. Jo, hvor skal han hjem? Og så var de andre bare bedre end mig, der kom tilbage. Altså, ja. Altså meget bedre, så tænkte jeg, nå, så... Ja, fordi du må også spille nogle af dem, som spiller på klub og landshold og alt muligt. Jeg spiller sammen med Pierre Emil og AC og... Ej, Pierre Emil, han er blevet så god jo. Ja, han er sindssygt. Også AC synes jeg også er... Ja, ja, selvfølgelig, han er også god, han er også god. Men jeg synes bare, Pierre Emil under EM der var han bare vild. Ja, klasse. Åh, den er god, den der! Er du offside? Nej, nu kan du altså nå det. Kom nu. Nu er det bare kørt totalt offensiv. Jeg smelter nu. I got you, man. Okay. Kan jeg nå det på 3 minutter, eller hvad? Kan du ikke det? Der er garanteret også et overtid, ikke? Jo. Dumb, it's wet to go. 2-1. Alle folk gætter på 2-1 eller 1-2. Er det rigtigt? Ja. Jeg skal lige prove them wrong nu. Ja. Okay, lad os se. Klasse. Fuck er det? Tanken. Den er svær, den der, Michael. Men er det godt kommet tilbage, hva'? Ja, det er det faktisk, og den er ikke helt usandsynlig. Næste kamp, vi skal se, det er Malte Ebert mod Oliver Bjerghus. Det bliver også legendarisk. Ja. Det kan være, vi ligesom skal lave en finale der, så hvem er dem, der vinder? Ja. Han er færdig. Nej, ikke sådan der, bror. Okay. Jeg går bare. Jeg skal noget nu, bror. Nå, nu skal du noget. Okay, du skal noget. Jeg kommer nu. Den er sweaty. Ej, den er også fræk. I overtiden og... Ej, lige præcis på 90 eller hvad? Var det det? Ja, det tror jeg. Klam gammel, bror. My G. Jeg vil sige, det er godt spillet, hvis du ikke spiller sidste runde, så er det altså godt spillet. Ja. Fedt. Så fik vi afgjort, hvem er de unge kometer, der er on fire. Jeg skal hjem på skrivebordet igen. Og jeg vil skrive sange om FIFA. Ja. Nå, men fedt, at I gad komme forbi. Det var fornøjelse. Selvfølgelig. Og jeg tænker, at jeg ser et eller andet sted online og spiller en kamp mod jer. 100%. Vi tager rematch. Ja, vi tager rematch online. Men det kan være, hvis du bliver hængende, og så kan vi lige lave en lille finale. Det kan vi. Blandt jer, ikke? Lad os gøre. Så skal vi se, hvem er Malte og Oliver, der vinder. Lad os gøre. Men fedt. Tak fordi I gad at komme. Hvis I bare går ud og skifter mikrofoner, så tak er det dejligt. Tak for det. Og hvor kan man øve? Altså, hvor kan man øve lige finde jer? Jo, der og nyt album ude snart også. Nyt album. Very soon. Instagram, jeg er bro. Det er nemlig. Vi ses. Det var dejligt, at I kom forbi. Er det her? Så tager vi en kamp mere blandt andre, der godt kan lide FIFA, men som måske ikke er prøver. Men helt sikkert har et eller andet forhold til det, som er Malte og bro.
kom der, se der, der kom der godt nok tæt på. Jeg prøver at køre, hvad hedder han? Hvad fanden hedder ham der faktisk? Det var faktisk ham fra Walking Dead. Da corona indtraf, så tænkte jeg, okay, fuck det, jeg kører langt hår. Og så ham fra Walking Dead. Hvad er nu, han hedder? Nej, hvad er irriterende, ved du det, Lennart? Du har ikke set Walking Dead, vel? Hvorfor kan jeg ikke huske det nu? Ham som også spiller. Ej, hvad er irriterende. Nej, det er også lige meget. Nå, men så vil jeg ligesom køre hans hårstil, og det går ikke. Det skal klippes. Nå, næste gæster på scenen, det er Malte og Oliver. Jeg har spillet med Malte en gang, da vi lige havde en lille break ind i Go On Danmark. Og jeg vandt. Det kan vi lige snakke om, når det er. Nå, har I nogle kommentarer? Er der nogen af jer, der har spillet FIFA, så skriv endelig, hvad I synes om det. Og har I spørgsmål omkring det nye FIFA, så gem lige lidt, fordi at FIFA-proerne de kommer lidt senere, og så kan de garanteret svare lidt bedre på det, end både jeg og tv/musikstjernerne kan. Jeg kan høre, at de er i gang derude. Og tak til Elias Dresler for at følge kanalen over på Twitch. Man kan som sagt også se med over på Nexus YouTube-kanalen, eller tidligere den danske Astralis YouTube-kanal. Der sender vi også, og den kan man også følge. Der kommer til at være en masse indhold, blandt andet med Tons og Krant, som vi så der før. Daryl, det er rigtigt, Umagar. Daryl, ja, lige præcis. Altså, ja, faktisk fordi, at da corona indtraf, så jeg har aldrig set Walking Dead, så jeg samtlige afsnit. Og så synes jeg, han var meget sej. Ham vil jeg også gerne være. Så det er simpelthen... Sådan! Olli Bolli, kom ind med dig. Dejligt at se dig. Jeg har jo sådan... Jeg har opfordret seerne til at gemme klip. Det kan man jo gøre på Twitch. Ja. Og det er de dummeste og de mest fjollede klip. Den, der har flest afspillinger for FIFA 22. Fedt. Du spiller meget på PlayStation for tiden. Ja. Ja. Altså, vi har jo fået den derhjemme der. Vi fik den efter det arrangement, vi var til. Og så vi har en. Ja. Og der er også distrev i. Der er nogen, der ikke er, og nogen, der er. Ja. Og jeg har hørt, at den dyre er det med distrev, men... Lige præcis. Men man bruger jo ikke rigtig disk mere. Nej, men så har man det. Så har man det dyre. Ja. Men altså, hvor køber man en diskette i dag? Og det er en diskette, du. Det er en skive. Det er en skive. Ja. Det er ikke en diskette. Er der nogen gange, der overhovedet kan huske disketter? Det er jo, hold kæft, det var sindssygt, hvor lidt der i virkeligheden kunne være på de der disketter. Det har jeg ikke lige tænkt over det. Altså, der skete jo en kæmpe forandring. Så kom der jo, først var der compact disk. Ja. Først var der vinyl og tapes og bånd, ikke? Ja. Kassettebånd. Så kom der disketter, disks, og der skulle lyden jo være helt crisp og meget bedre. Ja. Og så kom der minidisk, og så kom der datbånd, hvor det skulle være endnu vildere og vildere, og så endte vi her til at streame musik over Bluetooth over. Ja. Hvad skete der? Alt er nærmest overflødet, ikke? Min ven Kasper, han var inde med Sofus Bruns far, der har bygget skibe, spækhuggeren og blåvagen eller andet, altså hurtige sejlskibe. Ja. Og så stod min ven Kasper og lavede en optagelse med mobiltelefonen, og så sagde Sofus far, næh, er det levende billeder med tale? Okay. Og det er jo det, vi laver her. Ja, det er jo levende billeder med tale. Vildt, hvordan det her udvikler sig. Jeg ved det ikke rigtigt. Altså, han var lige derude før. Ja. Og jeg tror, din fyr, han er ved at... Gør ham klar. Og fordi jeg har lidt en drøm om, at I tager det store opgør i FIFA. Og ser, hvem er der er bedst. Jamen, jeg ved, du normalt er en Call of Duty kind of guy. Ja, jeg kan godt lide det. Men altså, jeg er også blevet gammel. Jeg fik jo altså, jeg blev sat på plads af Oscar og hans venner. Ja. Fordi at de bare er pisse dygtige. Ja. Og de er skarpe. Og deres nervesystem er korrekt. Man skal også spille det meget, ikke? Altså, jeg har lært, at man skal ikke spille Call of Duty på en for stor skærm. Og du skal heller ikke gøre det over wireless. Mm. Du skal helst have en rigtig god forbindelse. Ikke for at reklamere for nogen. Sådan, nu kommer Malte ind fra den forkerte vej, men det er okay. Der. Har du fået mikrofon på? Nej. Nå, men du skal lige passe på ledningen, og du ikke vælter. Ja. Det hvad hedder det? Men pas, fordi at... mikrofonen er derovre. Okay. Men du kan også bare komme ind og være eye candy. Ja, så håndsprit. Du kan også bare sætte dig til rette. Altså. Var det dejligt at se dig? Ja, men ja, selvfølgelig. Er I på her? Ja, vi er på. Er vi så, ja, vi er sgu live nu. Ja. Med mikrofon, så kan vi høre dig. Fedt. Nå, men hvad hedder det? Jeg kan lave nogle tricks imens. Ja, kan du ikke gøre det, fordi folk, de skal jo... Bare du ikke vælter. Det er sådan en gøjler. Jeg kan lave nogle tricks imens. Hvad hedder det? Prøv, du kan spinne på det store lykkehjul. Vil du gøre det? Ja. Så trækker vi løjet.
Skal vi gøre det igen, Henrik Christiansen? Er du med på det? På Astralis Nexus YouTube-kanal. Kom op på Twitchen. Og vi vil da også gerne have det med. Nå, men hvis I gerne vil være med i den her lodtrækning her. Så. Ringæber, der er kommet her. Så for sag. Nå, vi gemmer lykkehjul, for nu er Malte jo kommet, og det er dejligt. Vi skal have det store opgør blandt de voksne herrer. Ja. Malte, prøv lige at først og fremmest. Hvor var det et fedt nummer, din gode ven, han lavede til EM? Gulddrengs EM-sang. Var det ikke sindssygt? Jo, jeg ved, han er meget stolt. Ja, han ikke det? Nummer. Han har også taget på fortjent ferie i et halvandet års tid endnu, indtil der er brug for ham igen, men jeg giver beskeden videre. Jeg kan da ikke gøre det. Jo, ja. Det var noget med Nicolaj lige KSMD lidt. Han blev rasende, men det forstår jeg også godt, at man skal holde, hvad man lover. Ja. Det er jo noget, jeg lever efter, men Guldberg, han er... Han er lidt mere... Ja, det er han altså. Ja. Den var så tæt på. Det var fandme tæt på, han havde ret. Det var helt sindssygt. Men faktisk, du ved, da jeg hørte dit gulddrengs nummer der, så hvad hedder det... Så da de tabte til Belgien, så var jeg sådan, jeg tænkte, så kommer det jo ikke til at passe. Men så vandt. Ja. Så tænkte jeg, det kunne godt være. Man kunne ikke have skrevet en mere spændende rejse gennem den slutrunde der. Altså, det var helt utroligt. Den havde alt. Helt vildt. Der var mange knuste hjerter også. Drama er for søren. Det var sindssygt helt noget drama der. Ja. Ja, det var virkelig fedt. Også det her med, at man virkelig fandt ud af, at nu begyndte Danmark bare at elske landsholdet igen. Sådan for alvor, ikke? Oh. Ej, men jeg har været inde og se kvalkampen her i TVM, og der har været den vildeste stemning. Altså udsolgt mod Israel. Er det vildt? Det er altså ikke sket før, tror jeg. Det er helt vildt. Vi har virkelig fået en god hjemmebane i parken. Ja. Men hvad hedder det? Du, ikke efter sådan et... du er vel fodboldfan, kan man vel jeg sige? Jeg er inkarneret fodboldfan, og er jo kæmpe Vejle supporter. Gulddreng, han supporter landsholdet, jeg supporter Vejle og Land. Sådan det er. Så sådan. Hvad hedder det? Ja, fordi der så jeg også, at der var også nogle problemer. Men Thomas Graversen, han rodede på det. Ja, præcis. Med du tænker på Martin Brygmann. Lige præcis. Ja, præcis. Hvad sker der? Og man kan altid regne med Graversen. Ja. Han står altid parat, hvis der er nogen, der ikke vil synge, at de er klar til at dø for Vejle. Ja, så hvis vi disser Vejle herinde, for eksempel. Det skal I ikke begive ud. Godt. Han står lige herude. Han står lige derude, ja, præcis. Men hvad hedder det? Men jeg kom også til at afsløre før, at vi havde spillet en kamp i FIFA før. Jeg husker det, som om jeg vandt. Ja. Du har jo det der med at fordreje historier. Og du husker dem altid, hvor det er dig, der ligesom... hvor det går godt for dig. Ja. Og det er meget sjovt, du siger det, fordi det kan jeg faktisk godt huske. Det kan du godt genkende. Ja. Ja, som jeg, du husker som det, jeg husker det. Jeg husker det, som om jeg slår dig rimelig overbevisende. Og på tv endda. Nu tror jeg måske, du lige skruer lidt på. Ja. Jeg tror, den var tæt. Var den tæt? Sådan husker det ikke. Man kan jo altid, man kan altid en meget, meget subjektiv vurdering om, hvorvidt noget er tæt. Ja. Og jeg kan godt se, hvor det her bærer hen. Jeg bliver simpelthen tredjebenet her. Nej. Jeg bliver the one who holds the candle, og så kommer I op i en dyst. Men bare I ikke ender i fysisk slåskamp eller sådan noget, for jeg kan mærke, temperaturen stiger. Ja, det begynder at være lidt landskampstemning herinde. Men faktisk lige inden vi kommer i gang, nu spurgte lige Oliver, det han har spillet. Ja, han har spillet meget PlayStation, men også meget Call of Duty, men du har vel spillet meget FIFA. Jeg har spillet rigtig meget FIFA. Jeg var faktisk til den årlige FIFA turnering i Aarhus, som er sådan et stort event vi holder med alle kommer i holdtøj og der er transferrunder, hvor man kan købe spillere. Jeg tror mit hold brugte alt for mange penge på at købe Mbappé og Ronaldo og Van Dijk og alt muligt, og så tabte vi alligevel, på trods af, at vi havde købt de der dyre spillere. Ja. Så jeg går ret meget op i det, men jeg er ikke lige så god som Akke, som jeg lige mødte nedenunder, men vi er nok deroppe af. Cirka. Ja. Nu skal vi finde ud af, hvad jeg tror, der er bedst. Men det er jo ret vildt, altså FIFA nu. Nu har jeg jo været gamer i et par år og sådan noget, ikke? Ja. Hvad er det her? Nå, det er joystick. De er fede, de nye joystick. Ja, de er mega, fordi de ligger så godt i hånden her. Jeg har endelig fået prøvet PlayStation 5 lidt derhjemme nu, fordi Oscar han har bare lagt sig dyrt ind på den og sådan noget. Det er jo helt sindssygt også det her. Det er jo en helt lille enhed. Når man spiller Call of Duty, så er der sådan en dobbelthak på outside, så det føles som et rigtigt gevær og sådan noget der. Det er jo helt vildt. Det er fedt. Men altså, da jeg startede med at spille... Jeg har ikke en PlayStation 5 endnu, men jeg skal skaffe en. Jeg skal faktisk købe en i dag, for at det ikke skal være løgn. Hvordan har du båret ad med det på det sorte marked? Jeg spurgte ud på min Instagram, om der var nogen, der ville sælge mig en, og det var der en, der gerne ville. Nå, fedt, mand. Ja. Fordi de har virkelig været svære at få fat på. Det er sindssygt. Ja, hold da op. Men nu er der kommet lidt hul på det, ikke? Ja, både og. Altså, det er stadigvæk svært. En gang imellem, så bliver der lige sat sådan et x-antal PlayStation til salg, men så er de også virkelig så hurtige, og folk har skrevet sig op på lister og alt muligt andet. Men det er også en god maskine. Jeg har lige siddet og kigget på den her de sidste 3-4 dage.
Og altså, der er noget lækkert over grafikken, hvordan det hele bevæger sig. Det er bare lækkert at kigge på. Og jeg har faktisk også begyndt at sætte nogle spil på. Sådan det der Vikings, det der Valhalla. Oh, ja, ja. Der. Nogle, der er grafisk flotte. Ja. Mm. For grafikken, det er jo 4K, det kører i. Mm. Det er virkelig fedt. Altså, det er en fornøjelse. Men vi kan ikke komme udenom det, I skal spille FIFA nu. Ja, jeg tænker, Malte, du er nok mest FIFA-erfaren. Ja. Så hvis du, jeg ved ikke, om det er dig, der har styrpinden. Ja. Ja. Så jeg tænker egentlig bare, at I vælger andre hold, når I kommer ud lige om et øjeblik. Altså, da jeg startede, der kostede sådan et spil 400-500 kroner, ikke? Ja. Nu koster det 750 og sådan noget. Og så kan du købe spillere og skins, så hvis man har børn i hjemmet, så skal man fandme holde øje med, at de ikke lige går ind og bruger lidt af madkassen derinde nu. Det er vildt. Hvad skal du vælge, Oliver? Du skal op i toppen for at vælge, hvilket land klubben, som du kommer fra. Jeg ved ikke, om du har nogle præferencer. Åh, oh, du tager Paris Saint-Germain. Åh, oh, dem kan jeg altså godt lide. Og Emil i chatten der, han synes, at det skulle være... er det Vejle mod Viborg, eller hvad? Det er jo faktisk et rigtig godt bud, altså, men så bliver det jo lidt mere sådan en arbejdskamp og ikke så mange lækre detaljer, men det kan vi også godt. Ja. Skal vi lade seerne vælge? Ja, vi kan godt lade seerne vælge. Okay, det er meget sjovt. Vi kan godt tage nogle personlige hold, ikke? Ja, men jeg tænker egentlig, at det er måske en meget fed idé at lade seerne vælge og se, hvad de synes. Jo, ja. Det er en god idé. Det synes jeg også er sjovt. Så byd endelig ind med, hvad for nogle hold, at de hver især skal vælge. Altså, det er jo selvfølgelig oplagt, du vælger Vejle, Malte. Ja. Men jeg ved ikke om... Altså jo, der var selvfølgelig en, der skrev det, ikke? Skal vi tage Vejle Viborg, eller hvad? Hvad har du af tilknytning i Superligaen? Det er en FC-dreng, eller...? Har du ikke lidt FC-dreng? Altså, jeg har en historie for, da jeg var inviteret ind i parken, af min ven Jakob, som var kok inde i parken, og der sad vi bag det der mål der. Og hver gang, der blev scoret, så sagde jeg bare, nej, hvor nederen. Han var sådan, hey dude, hvad laver du, mand? Det er Brøndbys mål. Jeg var sådan, what? Sidder vi bag... Jeg tror, vi sad bag FCKs mål. Og fordi vi spiller jo den vej, ikke? Og vi siger, nej. Når du er fan, så sidder du altså bag modstanderens mål, så du kan se, når der bliver lavet garn. Mm. Så jeg sidder her på Brøndby, så det er min... Altså, så Brøndby er din klub? Nu har du skiftet. Ja, nu er jeg Brøndby. Ja, det er sjovt. Men jeg synes måske, du skal tage Vejle. Jeg tager Vejle. Må jeg tage Brøndby så? Ja. Jeg får så mange tests, når jeg kommer tilbage på Nørrebro. Ja, det gør du nok. Ja. Sådan her. Så skal vi lige finde ud af A, og så har vi et B. Min Rossen, det er altså en FCM'er. Aalborg, nej, Aalborg, der fik jeg en bøde, Thomas. Jeg gjorde. United PSG, det er også det helt stærke hold, der lige bliver også, lige kommer med. Er der nogen, er vi i Brøndby, eller hvor er vi henne? Ja, godt tage Brøndby, Vejle, ja. Så er du lidt udfordret, for jeg kan se, jeg angriber de 70, dine 65 og sådan noget der, men Malte, jeg tror, Malte har spillet lidt mere. Ja. Det ved jeg simpelthen ikke. Jeg har ikke spillet det her spil før, kan man sige. Hvor tyreknappen er? Det tror jeg, det er kryds. Du skal bare trykke på kryds, når du er foran mig. Lige nu... Hvis jeg kan score på kryds, hvad giver du så mig? Jeg er fandme en fadøl i lufthavnen. Hvad skal vi have her? Hvad, i indenrigs, ikke? Ja, indenrigs, ja. Vi flyver til Aalborg. Når jeg kører til Aarhus, så flyver til Aalborg. Ja. Nu sidder jeg bare og gør sådan her, og så lader jeg også, som alle laver ting her. Jamen, det er sgu da heldigt, at du har fået fat på... Det. Der kan betale sig at have en stor Instagram... Det har i hvert fald nogle fordele, lad mig sige det sådan. Når man skal skaffe sig en PlayStation 5. Altså, du ved godt, Michael Williams der, som var henne før. Ja. Han, altså, det var bare det så for noget tid siden før. Men der manglede han en PlayStation 4, og der skrev han lidt. Der fik han bare en af nogle af sine fans der. Fint. Så det kan godt være, at der er en, der har en, der står rundt omkring. Det er en stærk bænk, de har her, Vejle. Det er en stærk bænk. Jeg kan godt se at det der, men jeg tror bare, at jeg så bare gør sådan her. Hvem er favoritspilleren for Vejle, Malte? Mukolli er helt klart en af dem. Jeg var også meget glad for Fagir, som lige råd til Stuttgart. Sousa, også en kæmpe tier. Den nye Allan Simonsen, han hedder jo Allan Sousa. Den nye Allan Simonsen, det er store ord. Ja, det er det. Men der er jo ikke en spiller, jeg ikke kan lide. Det er jo som at vælge mellem sine børn, må sige det sådan. Jamen, jeg er klar. Det er jo. Er det ikke cirkel? Sådan her, vores tryk er, uden at jeg går i gang med bænken, fordi så... Ja, det var fedt, du gik helt ud. Og det er bare 6 minutter, vi kører, som det siger. Ja, måske skal vi... Ja, okay, men vi kører bare 6 minutter, eller så kunne vi i virkeligheden bare tage den. Bliver de så mere trætte, hvis vi kører halvanden time i hver halvleg? Altså, det er bare jer. Så kravler de på banen efter bolden. Det er bare jer. Det er bare os, der bliver trætte. Ah, det er godt at se, at Frikke Fisken, han er subscriber og har meget awesome, som der står, og subscribet på Twitch. Det er dejligt. Hvor streamer vi? Twitch, ja. Twitch er på YouTube, så på... Så vil jeg gerne lige sige hej til alle derude i stuerne, hjemme foran computerskærmen. Nu skal I se en kamp mellem Vejle og Brøndby, og jeg håber, I vil holde med Vejle. Jamen, det er en pep-talk, det der. Ja. Ja.
Og hvad? Jeg håber, at I holder hånden over Brøndby. Og I kan selvfølgelig byde med resultatet, så vi får nogle resultater på skærmen. Ja. Ja, hvis der er nogen, der gætter det rigtige resultat, så kan de vinde den her t-shirt. Nyt merchandise fra min nye single, okay, som jeg også kan gå ind og høre lige nu. Fra i dag, faktisk. Fra i dag, når de kommer ud i dag, ja. Ja, det er sejt. Den hedder Min Venner er Sindssyge. Den handler blandt andet om den her sindssyge ven. Om mig selv. Præcis. Fuldstændig. Ja. Jeg glæder mig til at høre. Ja. Hvornår kan man høre den? Og hvor? Nu. Nu. På Spotify. Man kunne høre den nu, mens man så kampen. Ja, det kunne man faktisk godt. Ja. Det vil jeg anbefale seerne derude. Gå ind og hør sangen, mens I ser den her kamp. Ja. Det var jeg tror, du skal trykke kryds, så er vi i gang. Må vi tyre, eller er vi fri for tyr? Og du må gerne tyre. Du kan lige alt, hvad du vil. Og selvfølgelig, man må gerne håne hinanden. Man må også gerne hoppe, hvis man scorer. Man må gøre hvad som helst. Altså, gentlemans halløj, ikke? Ja, jo. I er meget gentleman, jer to jo. Ja, det er vi kendt for. Altså, det er altid meget fedt. Men ja, du plejer at sige, Oliver. Gadedreng i sengen og gentleman i byen. Ja, ikke? Ja, det er det. Jeg tror, det er sådan, jeg husker det. Det kan man ikke sige nej til. Men altså, der er altid noget fedt ved at kunne opføre sig ordentligt, ikke? Altså fordi den der følelse bagefter, den er ret lækker, ikke? Ej, den er altså fræk, den der, hva'? Åh, så det der. Farligt. Jamen, jeg kan allerede se Vejle, de er blevet lavt rated. Det var i forhold til, hvad du kan få ud af dem der. Sådan der, hva'? Ja. Ja. Jeg tror helt klart, der er også, en... Der kører en vis fingerlæthed. En skævvridning i ratingen her af Vejle. Ja. Folk har jo været lidt sure over, hvordan holdene har været rated, ikke? Eller hvordan spillerne har været rated. Det er der sådan set. Jeg synes, at Brentford er rated rigtig lavt i forhold til, hvor sindssygt god start de har haft på... De har været vilde, altså. Helt vildt. Og med danske øjne med det, der ser jeg. At det går dem så godt. Han fik lige bolden i hovedet der. jeg ved, når jeg sådan lige tænker over, så tænker jeg, at det kan være, det er et helt skævt match i forhold til fodboldskills her. Men nu får vi at se. Oliver, du kan overraske. Og du har Brøndby, der sidder nogle Brøndby-fans derude, der den der hæber på dig. Den der. Er der nogen, der kommer med resultater, Lennart? Nej. Du er næsten Wow, 5-0 til Vejle. Ja. 6-0 til Vejle, skriver Kampshu. Ralla Kralo skriver 4-1. Også til Vejle, eller hvad? Min rost skal være fast, Malte. Nej! Den havde været fræk, den der. Ja. Jamen, det var hævn. Crime song. Det var hævn. Du var lige ved at lave den samme for mig der. Det var lige før. Der er altså mange, der har sådan noget 5 og 6-0 til Vejle. Jeg synes måske... Nu så man lige det der Oliver alligevel på stedet, ikke? Okay. Undskyld. Nej, det gør ikke noget. Undskyld. Det er ikke... Ja. Nej, jeg ved, du gik efter bolden. Jeg gik efter bolden, ja. Hvad med dig, Oliver? Hvad har du gang i for tiden? Det er et meget godt spørgsmål. Altså, jeg har fået en ny tand. Har du fået en ny tand? Nej, det er jo den faktisk. Den er god, den der. Den er flot. Kæft, hvor den sad, den der. Hva? Den er fræk. Ja. Altså, hvordan kan han? Småkage, mand. Esa Tolahi. Småkage. Der får du lige det. Prøv lige at se, hvor glad de er. Faktisk male ud af Vejle-spillerne, må man sige. Skal vi lige se den igen? Der er fyldt stadion på Vejle. Du trækker lige ud der. Der er ikke en chance. Sidder lige der i siden. Stof til eftertanke. Ja, den bliver svær, Oliver, at hive sig op fra. Ja, men altså, jeg er ligesom... du kan bare køre fuld i jakke der. Fuld offensiv. Ja. Der er meget stille på Brøndby Stadion lige nu. Ja, men der er fyldt. Ja, men folk ved ikke, hvad de vil sige. De siger ikke noget. De siger ikke nej. Men altså, de er jo fucking lamslået. Der lavede du tunnel for mig der. Så får du det betalt. Nej, men Oliver, jeg så blandt andet, så har I jo fået nogle små hundevalpe. Ja. I har ikke fået dem, eller jeres hund har fået. Altså min dames hund, ikke? Har fået små Så der er små hundevalpe over det hele? Ja. De er søde. De er mega, mega nusser. De er vokset helt vildt. Først var det ligesom, de var bare en hånd stor. Du er farlig. Jeg er godt. Det bliver hårdt. Det bliver forpustet, det her. Det kan jeg mærke. De er voksne. Først var det lige en lille håndfuld. Og nu er de vokset til, nu er de sådan to hænder, og den største, han var 1 kilo. Det er fedebær, der andre blev født først. Og der er jo noget med sådan valpe der, at, at dem, der bliver født først, det er tit de stærkeste, også de mest dominerende. Er det også sådan med mennesker?
Altså de første mennesker på jorden, tænker jeg. Jeg tænker på min storebror, er han så også. Altså så er han bedst faktisk. Altså han er jo den bedste human beatboxer. Ja, helt sikkert. Det er min lillebror det der. Ja, nå, men hvad er det i altså vi er jo 100 brødre. Malte kan også en af dem. Vi har virkelig mange brødre, når lige tænker over det. Ja. Daniel eller hvad? Nej, han kender Andreas. Du kender Danny. Ja. Det lyder som om jeg det lyder som om jeg er 120. Nej, det er fucking løgn, mand. Så da hans fingre, de bukkede bare bagover. Hvad skete der, ja? Det var smertefuldt, hans fingre, de kunne ikke klare det. Det var, det var en top. Jeg har lige snakket med Arke, der sagde, at det var sindssygt svært at score mål i det. Jeg synes faktisk... Jamen, altså jeg har spillet det meget, det her, ikke? Flask. Jeg synes, det er svært at score på afstand. Jeg er bare glad for, at han ikke fik den i hovedet. Det kunne have gået galt, det der. Var lidt underligt, det mål, man kørte der. Jeg ved ikke, kommer du til at skifte til ham, eller hvad? Nej, jeg synes bare... Nu stopper. Det var nok bare så hårdt, det skud der. Altså, der var rimelig god smæk på der. Men hvad hedder det, Malte, er det sådan et spil, som du vender tilbage til år efter år, det her, eller hvad? FIFA. Nu tænker du 21, eller? Nej, sådan det hele taget FIFA. Ja, det er sådan en, jeg altid vender tilbage til. Men typisk, fordi det er sådan et så godt socialt spil. Jeg har lige haft en Vejle-karriere med en ven gennem et helt års tid. Hold, hvad sker der? Okay. Han bankede lige til den der flag der. Altså. Var det ikke også som om, den røg igennem hænderne her? Lad os lige se. Altså, det kan være, han har bare to skrive huller, ligesom Iron Man der. Det er godt lagt videre, det der. Smask. Der er altså meget godt knald på de der skud der. Men jeg har også hjertebanken og sådan noget der. Altså, jeg kan jo ikke gå herfra fuldstændig. Ja, men jeg tror, der var en, der skrev med. Ikke helt godt målmandsspil. Altså, bolden er her. Så det vinker han lige til den. Det var det samme her. Altså, jeg synes, det første, den var god nok, men jeg synes, mit og dit... De var lige, ikke? Ja. Hvad fanden, mand? Altså, de er jo lavet til at stå på mål, de der mennesker. Jamen, for lige at vende tilbage, Malte, så hvorfor tror du så, at du alligevel har lyst til at få det nye spil hvert eneste år? Fordi der er også mange, der vil mene, jamen, kan man ikke bare blive ved det foregående? Jo, det kan man godt. Men man skal jo helst have det nyeste. Jeg er nødt til at have de nye trupper og de nye hold. Altså for sådan en klub som Vejle, så de spil, hvor vi er med i, dem samler vi jo på. Ja. Der er kun 3 eller 4 fra de sidste 10 år. Har du talt med nogle af spillerne egentlig om at spille FIFA? Jeg sendte et klip til en af spillerne, der scorede et vildt mål med ham forleden. Det blev han glad for. Jamen for jeg tænker også, som spiller, så må det jo også være sjovt. Det tror jeg. Det tror jeg helt sikkert, det er. Så. Se, hvordan man blev rated og... Ej, det er dårligt træk, det der. Så. Ja, det var en ordentlig forsvarsfejl der. Åh, den nøjer der. Der tror jeg altså, det bliver straffespark. Ja, undskyld. Det tror jeg også. Undskyld. Ej, ja. Det var ikke med vanilje, det der. Nej, det ved jeg. Du er en meget sympatisk FIFA-spiller. Den kan man jo slå fra der. Ja, okay, ja, ja. Jeg vidste godt. Det tog mig faktisk lang tid at finde ud af, at man rent faktisk kunne slå det fra. Du fintede mig. Ja, men det er... Jeg var helt sikker på, at du ville sætte den op i højre hjørne. Hold da op. Jeg tager altid en tik og skyder bare lige ud. Og så håber jeg på, at man flytter sig derinde. Gør du det? Ja. Det skulle du ikke have sagt, Thomas. Nu er det jo ikke lige så sjovt. Nu får du bank, hvis du skal sidde her. Jeg tæpper jo aldrig. Hvem er dig, Thomas? Har du lavet flere børn siden sidst, eller hvad? Ej, det har jeg godt nok. Ja, tillykke med... Ja, tak. De er godt nok... Med mange af dem. De er godt nok nogle søde børn, du har der. Ja, tak for det. Det synes jeg egentlig også selv. Du hænger sgu meget godt i, Oliver, det må jeg sige. Ja, men vi er også gamle. Nå, jamen det er jo ikke... Altså, du gør du ikke bedre til FIFA. Men du hænger godt i. Jeg var sådan lige og tænkte, okay, til at starte med, han kommer nok til at køre derover, men altså... Ja, men altså, er der jo godt på vej her, må jeg nok sige. Ja, men nu er du ramt overlæggeren, og du har... Ja, jeg har en overlægger bag mig. Det er meget godt. Er det halvleg der? Yes. Prøv at se, hvor glade de er. Der er altså... Der er god stemning der. Rigtig god stemning på Brøndby Stadion. Prøv lige til der. Jeg ved ikke, om I har set det, men det er sådan den nye måde at sætte menuen op på, så I kan se, hvor for eksempel, hvor mange forventede mål, der vil være for jer hver især. Og der er... Prøv at se, man forventede mål. Prøv at se ned på tredje linje der. 1,9, altså ja. I anden halvleg, eller var det inden kampen? Nej, første halvleg. Det er sådan, hvor mange mål burde du have scoret på de chancer, du har skabt? Okay. Og hvilken jeg har scoret mere, end jeg burde. Ja, du har faktisk scoret mere, og Oliver har scoret mindre, ikke? Så det er meget fedt stats, de der. Ja, det er meget fedt, at de lige har gjort lidt med ud af statsene.
Og kampen fortsætter. Så gør livet. Frikkefisken. Ja, han er bedre. Det er fedt. Han vil ikke være onkel til flere. Han er min kærestes bror. Og i øvrigt også gode Counter-Strike-spiller. Er han det? Ja. Ja. Og nu når vi sidder her med Astralis, så kunne det jo være, at i og med at jeg siger det, at der er nogen, der bemærker det. Så han kan blive Counter-Strike-pro og betale for mig resten af livet. Det lyder som en rigtig god plan, det der. Vil det ikke være fedt? Der var rift om bolden der. Der er rift om bolden. Og du har lige lidt i ærmet der, lige lidt hemmelige tricks. Jeg kan ikke klare mig. Væk. Nej. Men hvis I ligesom skulle sige, hvad det er, der gør FIFA særligt, eller hvad er det ligesom, der gør, at det er godt ud over, at ja, det er fodbold. Altså, er der et eller andet, som tænker, at det her det er måden at spille det på? Oj. Jamen, det er jo sjovt, fordi at man kan være mange om at spille det. Mm. Nu havde vi den der turnering, hvor vi jo er, hvad er vi, vi er 22 mand, der mødes hvert år og går rigtig meget op i det og glæder os til det og kan få altså, 12 timer til at gå med at spille FIFA. Mm. Det er sjovt. Og altså, det er jo, jamen, gør så, hvor vi spiller to på samme hold. Ja. Så er man to, der går ind i turneringen. Den er lidt meget grinere. Det er virkelig, virkelig sjovt. Man kan også godt blive lidt mobset på hinanden, ikke? Der kan være enormt dårlig stemning. Men altså, var det så din holdkammerats skyld, at I ikke vandt sidst? Ja? Det var det 100%. Ja, det er irriterende, når det er holdkammeraterne. Ja. Så Oliver med næste gang. Ja, jamen, det er simpelthen irriterende. Altså, jeg går for stress over. Kom og se den her. Kom sammen med den. Har I haft mulighed for at gå rundt herinde egentlig? Ja. Er det ikke fedt? Det er et super fedt sted. Den var fræk, den der! Jamen, han er med endnu. Jeg tror ikke, der er nogen, der har gættet på... Du har scoret 2 mål faktisk, Oliver. Ja. Nej, men vildt sted, ikke? Altså, det er 2,0. Ja. Ja. Det er helt vildt. Altså, virkelig, virkelig fedt. Jeg var slet ikke klar over, det lå herinde. Nej, jamen, det var også forholdsvis nyt. Og så en gang imellem, når Counter-Strike-holdet spiller kampe, så kan man så sidder de så ude mod gaden derude. Ja. Folk kunne stå nede på gaden og kigge med. Men det er når de så spiller, fordi de begynder at spille turneringerne mere og mere som mobilt eller fjernt. Ja, fordi at, ja, på grund af corona er sådan noget, ikke? Så der er mange turneringer online. Så sidder de her og spiller. Ja, så ude foran, så er der sådan en vinduesparti, som hvis dronningen lige skulle ud og hilse. Genialt. Så kan de lige se, stjernerne. Stå dernede og fyre kanonslag. Ja, det kan du gøre næste gang med Vejle halsterklæde på. Men fedt at se også, når jeg nu arbejder med det, at gøre det der med, at gaming har udviklet sig i sådan en grad, så... Ej, det er jo helt vildt, altså. Så man kan lave sådan noget her, ikke? Det er noget af et statement, synes jeg, med sådan et Tivoli, og lige at banke et gamingcenter op. Ja, for søren. Jamen, det er jo bare... Altså, så gammel en institution som Tivoli, der ligesom anerkender, at fremtiden er virtuel også. Ja. Der prøvede du at lave det der? Ja, den er fræk nok. Det er den, jeg har kørt for dig faktisk. Kan du se det? Ja, det gamle trick med de der lange mål der. Det er spændende at se, når folk begynder at gennemskue tricksene, ikke? Altså, der er jo altid nogle små... Jamen, det er der. Ja. Kan lave. Altså, der er sket meget for gaming, både med spil og så også altså, med hele det der med... Altså, en gang, der var det jo meget hjemmecomputer der, ikke? Og så kom der de her spillecaféer. Mm. Det var lidt noget smusk i starten, ikke? Altså, forældrene var ikke så glade for, at man gik der. Altså på spillecaféer? Ja. Ikke i starten, vel? Lidt mere socialt. Altså, det blev mere socialt, ikke? Og det blev lidt mere socialt. Og... Men det er jo altså også tak med, at vi bliver ældre, og folk, der er vokset op med gaming på en eller anden måde, ikke? Jo. Altså for eksempel, ja, mine forældre i hvert fald, de har jo ikke haft noget begreb om det. Er dem offside, eller hvad? Ja. Hvad synes du om det så, far? Jeg har svært ved at mærke forskel fra 21, må jeg sige, men det er jo en meget rar ting. Altså, jeg kan godt se forskellen, men det føles som det, jeg lige har spillet en hel weekend, synes jeg. Mm. Men det er ikke nødvendigvis andet end godt. Det er en fræk stikning der. Game Mikkel, han satte sig på 8-2 til Malte. Jeg tror jeg altså ikke, vi når. Der holdt han tænder. Jeg tror, han har klemt på sådan en, der har fået lidt stærkere håndled mod Malte. Min mand der, Mokolli. Den godt. Troede jeg faktisk ikke, han ville komme ud til. Han er kommet godt igen, min målmand. Det er nøje, når du gør det.
den gik lige igennem hjertet, den der, Malte. Ja, den var også... Den var tarvelig. Altså, et langsomt mor. Jamen, når du lå der og laksede rundt der foran målet. Ikke der? Du stille og roligt, stille og roligt. Og så fyr, mand. Plads, mand. Det fede er, når man sidder... 5-2. Er der nogen, der har gættet på 8-2? Ja, der er ikke gættet på 8-2. Er det rigtigt? Så vil jeg meget, meget gerne prøve at se, om det om du kan opfylde det ønske, ja, eller den drøm, der måtte være om det. Hvem er den... hvem var det? Hvem er det, der har gættet på det? Var det noget med, at du... det var Gamer Mikkel, han er på skærmen nu, kan du se? Ja. Ja. Gamer Mikkel 11. Okay, 6-2, der bliver der også gættet. Det er Jonas. Ja. Men havde du, var der noget med, du lovede et eller andet væk, hvis det var? T-shirt her. Ja. Sådan en t-shirt. Skal de komme her og hente den? Ja, det må de gerne. Hvis de kan. Så jeg efterlader den her. Jeg skal ud og spille koncert efter det her. Nå, hvorhenne? Jeg skal til Næstved. Fedt. Ja. Hallo. Er det ikke dejligt at komme ud igen egentlig? Åh, det er skønt. Kæft som musiker, det må have været vildt det her med bare helt at være holdt fra manesien. Ah, men det har været så skørt, men ja, rart at være i gang igen. Det... Ja, sorry, jeg er lidt dårlig til multitasking her. Dejligt at være i gang igen, det er det. Det har virkelig været en god turné, jeg har været på her. Ej, hvad der sker. På den måde, så kommer FIFA jo lidt ubelejligt. Den skulle have kommet tidligere. Ja. Så du ikke har noget at lave. Præcis. Nej. Åh, her. Ja, 6-2 kunne du måske godt nå, ikke? Jeg tvivler på 8-2. Jeg skal i hvert fald falde en scoring lige med det samme. Det er også tageligt for at leve og sidde og snakke om det. Ja, det er fint, det er fint. Jeg er vant til det. Cool. Ja. Kuvi skriver 3-5. Kunne det også godt blive? Det kræver bare lige Oliver, han scorer på den der måske. Ja, ja. 10-2, skriver Michael. Ja, okay. Oh. Ej, så skal der... Masse gode resultater. Ja, så skal de i hvert fald have noget. Der er ikke nogen, der har gættet 5-2. Er der ikke det? Kan du huske, hvordan man laver de der skub? Man ikke bare tyrer, hvor de sådan bøjer lidt, eller sådan noget? Er det? Og de knækker lidt. Gør, er det? Tror, det kunne være fedt at høre jer derude. Hvad hedder det? Hvad der er egentlig som værdsætter ved FIFA? Hvad er det, der gør det fedt? Altså jeg må sige, mig personligt, så er det helt klart det her med at sidde i selskab med andre. Jeg kan også godt lide at spille det online, men jeg kan bedre lide det her med at sidde omkring det og have de her turneringer og sådan noget. Men Ultimate Team for eksempel er jo blevet helt sindssygt stort, ikke? Ja. Ja. Det hørte jeg godt, Arke fortæller om det noget. Ja. Det er, ja, jeg har hørt om som Oliver nemlig lige nævnte, det der med børn, der har gået helt amok i Ultimate Team. Ja, og købt en masse FIFA-packs, ikke? Ja, lige præcis. Forældrenes standkort, der har været koblet til, uden de var klar over det. Ja, den er... Den kan du godt lave, den der, Oliver. Nej. Lige ved at få den. Nej. Jeg bliver 5-3 der. Fik du sved på panden der? Ja, der fik jeg lige lidt. Men ude på YouTube eller på Twitch, byd endelig ind med, hvad det er, I synes, der gør FIFA tiltrækkende af en eller anden årsag. Den er fræk, den der mand. Så en Android, tak for at subscribe på Twitch-kanalen. Se nu her, så kommer der en t-shirt ind, så du behøver ikke engang tage din af, Malte. Jamen, det synes jeg... Sindssyg! Ja, du kunne også godt tage din af. Ja. Der er lidt mere, du ved. Ja. Der sidder nogen derude og tænker, jeg gad godt have Maltes sved. Det er nok mere Christoffer. Christoffers fanbase, der er det der svede. Ej, der er også mange Malte-fans, der gerne vil være svede, det lover jeg dig. Ja. Kom så. Skal vi lige have den her? Nej. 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 Men er det første gang, I sidder og spiller i tur på? Øj! Straf igen. Straf. Nu kan du altså... Det er absolut allersidste sekund, hvis du klarer den nu. Ja. 6-2, det var der altså nogen, der sagde. Det var der nemlig nogen, der sagde. Ja. Vil du have den her på til at hjælpe? Ah, nej. Bam! Og han står magtesløs og bare ser til. Boom, så er der altså en t-shirt på vej til, hvad var det du hed? Gamer Mikkel. Mikkel. Gamer Mikkel. Genialt gæt. Eller hvad? Var det Gamer Mikkel? Eller var det Gamer Mikkel? Er det 8-2? Nej, der kommer en. Kommer en. Vi finder ud af det. Den er ikke 100% færdig. Den er 100% færdig. Det er jo værd. Ja, okay. 6-2. Vi så i hvert fald en før, som havde gættet det. Jo. Jeg har garanteret flere, der har gættet det, men...
Tak for kampen. Ja, det var spændende. Det var stort, det var det. Jeg fik pryl. Det er altså Jonas. Jonas Pilegaard, det var et enormt godt bud, du kom med der. Tillykke, du vinder ny merchandise t-shirt. Den kan ikke købes nogen steder. Meget eksklusiv. Du skal faktisk også have en, tror jeg. Skal du ikke det? Jo, det skal jeg da. Du er jo en af mine sindssyge venner. Ja. Har vi en ekstra t-shirt, det tror jeg? Har I mange ekstra? Optur, fedt. Jeg vil også gerne være en sindssyg venner. Har vi så mange ekstra? Vi har ikke tid, Thomas Spence. Ja, har vi. Jo, det har vi. Ej, var det cool. Det kan være fedt. Ja. Men Jonas Pilegaard, altså nu ved jeg ikke, om du bor i København, men hvis du nu bor i nærheden, så kommer du bare ind efter det nu, fordi der er jo simpelthen stor gamerdag herinde på Astralis Nexus, så vi er her lidt endnu. Og så ligger den her, eller så må du sende en adresse til os. Inden I lige smutter, så kan I da lige berige os med, hvad I render rundt og laver for tiden. Du har lavet en ny single. Ja, som sagt, jeg har taget hul på et nyt kapitel. Mm. Skiftet fra engelsk til dansk i Arnav. Jeg har ligesom længe gået og haft lyst til at skrive på modersmålet. Det er bare fedt. Jeg kan mærke, at det er sådan sangene, de kommer lettere, de vælter bare ud, og der er sådan det med at kunne referere til steder og personer, som folk lynhurtigt fanger, er jo bare super fedt og giver meget til en sang. Hvad? Må jeg lige høre med din musik, hvordan altså har du spiller fed akustisk guitar? Hvordan er det kommet til dig? Er du bare taget ind op, eller har du gået på musikskole, eller lært det? Kan du det bare? Jeg fik noget undervisning af forskellige omgange. Først spansk guitar, ja. Stoppede med, fordi ikke kunne lide at spille. Jeg har fanget mig en myg, og så elgitar var igen lidt samme. Det der med at få besked på, hvad jeg skulle gøre, var lidt svært for mig, fordi jeg har altid med sådan at finde min egen måde at spille på. Mm. Så det med at få at vide, at min måde var forkert, var enormt frustrerende, så der stoppede jeg også. Og så begyndte jeg at spille western guitar, hvor jeg begyndte at spille akkorder og sidde og lære at synge samtidig. Det var ligesom der, det klikkede. Jeg fandt mit kald. Kunne lære at spille Your Body is a Wonderland for pigerne. Ja, ja. Er det ikke godt? Gæt ikke, det ikke godt, da du sad der omkring lejrebålet? Og hvis man ikke er velsignet med en overkrop som Mr. Bjerrehus, så er det helt klart gitaren, der er et godt redskab. Ja. Jeg kan garantere for at være spillende, og det er ikke. Det kommer jo fandme. Det tror jeg, det kommer. Det er tror du det? Det næste? 2030, der er det der, at spilnørderne de får den helt store op. Ja. Ved du også, at altså, der er, ham der, han er også musisk blod i årene? Ja, ja. Thomas Benz er jo et trommesæt. Jeg har lavet lidt. Jeg har hørt ham beatbox. Ja, jammet. Ja. Altså, vi har også haft nogen, hvor jeg spillede bas. Ja, ja. Du har beatboxet. Det var da vi startede. Det er rigtigt. Ja, Oliver spillede jo bas. Ja, ja. Ret vildt, faktisk. Ja, en dygtig bassist, ved jeg. Ja, det er noget, hvor du bare fyrer den af for at brænde noget krudt af. Ja, det passer godt til det. Hvad hedder det? Men jeg bliver også nødt til at sige, din gode ven der, ikke også? Nu har jeg jo set dig også i, hedder det Toppen af Poppen, ikke? Toppen af Poppen, ja. Du gør det fantastisk, jo. Tak. Det er et fedt program, og så også det med. Faktisk, jeg bliver altid lidt overrasket over, hvem der deltager, og hvem der, eller ja, ikke hvem der ikke deltager, men hvem der deltager, og sådan nogen, som jeg måske ikke kender så godt, men nogen, som man kender meget godt, ikke? Mm. Men din ven der, det var også det, jeg skrev til dig i en besked. Hvor er han vild på sådan et segboard der? Ja. Det er sindssygt. Mm, han skulle nok have startet sin egen segboard-linje der. Jeg sad og så det der, og jeg kunne ikke lade være med at fokusere på, at jeg synes, det var så vildt. Det der måske var så smooth, hvor var så okay, mens han sang. Altså, segboard, vi tager det ene instrument, det man står på. Det er sådan et board, du står på, ja. Ja, ja. Gulddreng, han har det med at spille, mens han står på sådan et. Spille guitar og guitar i det klip der. Okay. Det skal du se. Ja, det skal du se. Det tror fantastisk. Jeg kan huske på noget tid siden, der var Gulddreng faktisk så cool at sende en video til min søn, når han stod på et segboard i en parkeringskælder, og det styrede han sgu rimelig godt. Fedt. Ja. Det var sgu søgt, at min søn blev meget glad. Ja. Ej, hvor nice. Ja, der var jeg en god far den aften. Genial. Men sådan kan man jo vinde nogle point en gang imellem. Jo. Ja. Men du har en ny single, og du er ude at turnere, og skal til at spille FIFA 22 nu. Og dig, Oliver, hvad render du rundt og laver? Jeg har lige lukket et Oscars dokumentarprogram. Mm. Han kører sit andet program for Danmarks Radio. Billigere end Bjerghus kalder jeg det. Andre kalder det bedre end Bjerghus. Nogle kalder det mere voksen end Bjerghus. Der er forskellige. Det har vi lige lukket. Mm. Jeg tror, det bliver et skide godt program. Mm. Rørende og godt. Og, det har vi lige lavet de sidste optagelser til, så nu må vi se, hvad der så kalder efter det. Det er sgu cool. Ja. Men det er cool. Altså, det er jo Danmarks Radio, det er skide irriterende, at vi skal betale af det her licens og hele det der. Men hvor jeg er dog glad for, at der også er sådan et som Danmarks Radio, fordi de har begge fødder på jorden. Mm. Altså, der er mange gode ting at kigge derind, og det har været en kæmpe fornøjelse at arbejde sammen med dem, fordi de. Ja, det har været et rigtig godt hold. Så næsten på niveau med Pixel TV. Altså, det er. Nej. Det er der ikke. Altså, Pixel er. Ja, ja. Op der. Nirvana. Ja, ja. Alle taler om det, ikke? Altså. Og I ude også.
Præcis, præcis. Ja. Når man sidder på toppen af poppen, og kameraet ikke lige kører. Ej, hvor er det vildt. Oh. Ja. Har I set det nye Pixar? Kæft, mand. Nu har de overgået sig selv igen. Ja, det er rigtigt. Jeg kan faktisk huske en ting. Ikke? Nu ved jeg, at du har en mand bag kameraet og sådan noget, ja, ja, der, ikke? Mr. Lenny der. Ja. Jeg kan huske, at jeg var ude og lave et tv-show, et værtsshow på Costa Rica. Det perfekte match hed det, ikke? Og det var dyr produktion af hele lortet. Og der havde vi sådan en i øresnegl og sådan noget, man skulle huske, hvad man sagde. Og så kom jeg ud og skulle lave noget for jer. Og det var bare dig og Lenny, der stod. Og så havde din tekniker der, han havde lavet en med sådan en der, hvor du kunne læse en teleprompter. Det er genialt. Havde han hjemmelavet, lavet i kameraet, så det kom altså sin egen med en eller anden iPad, der lå. Ja. Og det var bare sådan et, jeg tænkte, jeg lige var ude på sådan et millionbudget. Ja. Og så kom Lenny bare med sin egen teleprompter helt over kameraet. Sådan er det med Rocker Pixel er altså. Jeg bliver nødt til, jeg er ked af det, fordi det er et dejligt selskab. Du skal jo ud og spille koncert. Jeg skal spille, hver klokken. Du skal afsted der, ja. Du skal snart afsted, fordi ja, han står også der. Vi står der forberedt. Jeg håber, han har t-shirts med til os. Ja. Ja, men det har han. Okay. Ja. Men tak, fordi vi kom. Nu skal vi have nogle FIFA-proer ind. Ja. Og så må vi se, hvad de siger til den nye FIFA. Jeg tør ved på, at de har spillet lidt mere end nogen også, faktisk. Men vi ses inden alt for længe, ikke? Det gør vi. Tak, fordi vi kom. Hvornår? Jeg vil sige, bare gå ud og bytte mikrofoner med nogen, der står derude. Ja. Altid, det gør jeg. God koncert. Fik man en FIFA, eller hvad? Ja. Ja. Yeah. Okay. Ja, ja. Eyes on the prize. Ja, du siger det. Indgraveret navn. Ja. Du kan da skrive dit navn på en t-shirt. Ja. Som ham der kommer hen. Ja, jeg har til gengæld ikke noget at skrive. Det kan du gøre ud, baby. Det vil jeg meget gerne. Ja. Tak for spillet, Oliver. Ja, fornøjelse. Og, fornøjelse. Bank dig på plads. Ja. Ja. Jamen, det var godt at blive sat på plads på den måde der. Men hvis I lige kigger på derude, så står der garanteret nogen, som kan overtage mikrofonerne fra jer. Og igen, hvis nu I har nogle spørgsmål derude, jeg ved faktisk ikke, hvad klokken er, fordi vi kom lidt sen i gang. Oliver. Vi skal lige nå at, hvad hedder det, at have nogle FIFA-proer ind, men så slutter vi også streamet her, og lykkehjul forsvinder og det hele. Men vi skal have nogle pro-spillere ind for lige at høre, hvad de synes om de nye tiltag i det nye FIFA 22. Og mens vi lige venter på det, så kunne I da komme med nogle kommentarer på, hvad I synes om det nye FIFA 22. Om I har nogle spørgsmål til det, for så er det altså nu, at I skal skrive dem. Uanset hvad det måtte være, så håber jeg, at nogle af dem Astralis-spillerne, de kan svare på det. Ind med kage til dem. Ja, det er rigtigt. Earthrush og Søren Android, de burde komme med kage. Vi sidder herinde på Nexus i hjertet af København. Det er altså meget, meget centralt, så ja. Ja. Nu jeg sidder og læser kommentarer, det derfor. Ja, vi burde have kage, for også bare lige at få noget sukker og holde lidt kørende. Nu skal jeg se. Nu får. Hej med jer. I kommer bare ind, når I er klar. Vi ses, Oliver. Ja. Hej. Hej. Dejligt at se dig, hvis du bare sidder her. Ja, selvfølgelig. Så fik vi nogle pro-spillere ind. Det gjorde vi. Det kan være, at I kan svare på nogle af spørgsmålene, fordi der sidder nogen derude, som gerne vil vide noget om det. Du har garanteret spillet FIFA 22. Ja, det har jeg. En uges tid, cirka. Har du det? Ja, det har jeg. I får det lidt før tid, hva'? Ja, lige et par dage. Ja. Det gør vi. Så I kan nå at træne lidt. Ja, præcis. Men du er jo en af FIFA-spillerne fra Astralis-teamet. Det er ja, og vi får lige endnu en på besøg der. Ja, det gør vi også. Og I er to af de tre danskere, der er på Astralis-teamet, ikke? Jo, det er vi. Og hvor lang tid har I været især været Astralis-spillere? Jeg er lige kommet til her ja, i Thomas. Tillykke med det. Jo, tak. Så det er nyt for mig. Mm. Jeg er lidt mere en gammel en. Jeg har været der 2 år. Ja. 2 år, ikke? 2 lange år. Så du er gavet? 100%. Ja. Altså, det er meget fedt. Ja. Altså, det er en unik mulighed. Ja. Det er ikke alle steder i verden, hvor man får de faciliteter, de bringer. Ja, fordi hvordan er det at blive en del af Astralis-holdet? De fleste kender det jo selvfølgelig nok fra primært Counter-Strike-spillerne, men der er jo alt muligt andet også jo. Ja, der er alt muligt andet. Altså, ja. For eksempel, når jeg snakker med Counter-Strike-spillerne, så bliver jeg for eksempel meget inspireret af, du ved, de har vundet 4 VM-streg osv. osv. ikke? Og det inspirerer mig til også at gøre det samme. Og så går de op i det der med, at man skal spise ordentligt og træne ordentligt. Og sove ordentligt, ikke? Altså det er hele muligt vinden, det kan det tilbyde os. Og vi har nogle personlige trænere over i Ørestad, som træner os 3 gange dagligt. Ja, 3 gange dagligt. 3 gange ugentligt. Det er altså også hæftigt. Der kommer 3 gange ugentligt, så altså, det er ikke et sted, sådan, hvor, som alle andre e-sportshold tilbyder. Mm. Så jeg er meget glad for at være. Så det er et godt forhold? Ja, jeg er utrolig god forhold. 100%. Fedt. Nå, men I har jo spillet FIFA i lang tid, og I har også begge spillet FIFA 22. Kan I ikke fortælle os lidt om, hvad er der af nye tilføjelser, og hvad er egentlig fedt? Fordi jeg har spillet rigtig meget, bare ligesom I ser på skærmen, det er bare sådan enkeltstående kampe. Og der er det jo små forbedringer.
lidt, måske lidt mere tilfældigt spil en gang imellem og sådan noget, ikke? Men hvis man, hvis I lige skal komme med noget mere konkret på, hvad der egentlig sket og nyt? Starter du? Jamen, det, jeg synes, det er et utroligt mærkeligt spil, må jeg kende indtil videre. I år har de valgt at gøre goalkeeper. Målmændene er utrolig gode, så det er utroligt svært at score, og man skal virkelig, finde på noget nyt for at score. Og så langskud, det er også en ting, man skal skyde udefra. Tænk på, at det er nemmere eller sværere at score? Det er sværere. Okay. Det er meget svært, synes jeg i hvert fald. 100%, altså, hvis man er 5 meter fra målet og skyder, der er modsatte side, og målmændene står, så redder han den stadig. De har fået nogle surmandevner i det her år, i hvert fald målmændene. Men som sagt, som Emil også siger, hvis man skyder langt ud fra 40-35 meter, og timer den grøn, timer sin skud grøn, og det gør man ved at trykke 2 gange på runden, den ene gang, hvor du skyder, og den anden gang, når du er tæt på at ramme bolden, så har du større chance for at score, hvis du skyder 35-40 meter ud fra, i forhold til, når du er 5 meter fra målet. Ikke? Så spillet er lidt mærkeligt, men det er også nyt, så man skal lige give lidt tid, tror jeg. Men det er ret vildt, det der, fordi det er netop sådan, at man opdager hen ad tiden, så opdager man nogle af de der sådan små boks, der måske kan være en fordel for en selv, ikke? 100%. Og dem har I så allerede opdaget? Ja, det har vi. Og vi spiller også rigtig meget. Vi spiller meget, fordi det... Og vi møder også nogle andre professionelle FIFA-spillere, så vi ser lidt, hvad de gør, men det er meget det samme, ja. Men hvor meget betyder det egentlig for jer, det her med, når FIFA-spillene de skifter, altså? Hvor meget betyder det for, hvor godt I er rangeret? Faktisk ikke så meget, fordi for hver FIFA, der kommer, så bliver ranglisten, eller hvad man kalder restartet. Den bliver restartet, så alle har 0 point. Men som sagt, FIFA det er en meget risky branche, fordi man kan lige pludselig i et helt år være rigtig god, fordi spillet passer godt til en, og så kan man året efter og de næste par år bare være rigtig dårlig. Ikke? Så det er meget risky branche. Det er vildt. Ja, det kan virkelig gå, det kan virkelig gå hurtigt. Ja, fordi du spiller for eksempel meget offensivt, ikke? Ja, præcis. Så hvis et spil er lavet, så det passer bedre til det defensive, så er du bare... 100%. Altså personligt har jeg været rigtig god til sådan, for hver FIFA-år, været rigtig god til at finde ud af, hvad der virker, og hvad der er det, som man kalder OP, overpower, det spillet. Og der har jeg har været rigtig god til at finde ud af de sidste par år her, hvad der fungerer godt i starten af FIFA, og det har også bragt mig rigtig god succes i starten af FIFA. Jeg har nogle evner til at finde ud af, hvad der virker hurtigt, og så bare udnytte det, ikke, til turneringer, og så hvor folk tænker, hvad sker der. Er der andre nyheder, man skal bide mærke i, ud over målmændene og de her skud udefra? Hvad synes du? Det ved jeg ikke. Ikke sådan, jeg synes, det altså... FIFA, det handler i brugeren om det samme. Man skal lave flere mål i modstanderen. jeg vil sige, at i år der er jo 2 versioner af FIFA. Der er PS4-versionen af FIFA 22 og PS5. Når jeg spiller PS5 her, som også er den konsol, eller den version, man skal spille til turneringerne her i den her, det her år, det er meget, sådan, gameplay er lidt langsomt, synes jeg. Hvorimod i PS4-versionen, der flyver det hele tiden frem og tilbage, og man kan spille hurtigt FIFA, og der er lidt flere muligheder, men i PS5-versionen, det går lidt langsomt. Okay. Så der er faktisk en forskel på de to konsoller? Der er meget forskel, ja. Okay. Det vil sige. Og hvad, spiller I mest Ultimate Team? Ja, det er kun det, vi spiller primært. Eller okay. Det er kun det, vi spiller. Også når I bare spiller hygge? Ja, det er det. Men er det så jeg selv, der går ud og siger, okay, nu bruger jeg x antal kroner på at se, om jeg kan få bedst mulige spillere? Ja, det er jo en investering, kan man sige. Ja. I håb om, at man kan... Det er jobbet, ja. Det er en del af det. Altså, man lægger en stor sum penge. Ja. Altså, nogen... Men nu er vi igen heldige her, Stratis, der kan hjælpe os. Og ja. Personlige sponsorater, der kan hjælpe lidt, så man ikke selv står og betaler... Ja, præcis. 30 plus, ikke? 30.000 plus. Og det er så meget? Det er det, der skal til, desværre. Mm. Det er vildt. Det er sørgeligt. Det er vildt. Ja, det er altså vildt. Også fordi, hvis det spiller, lad os sige, det koster 5-600 kroner, ikke? Men så koster det lige 30.000. Nej, det... Ja, det er fint. 500 kroner ikke noget, jo. Nej, det er vildt. Når man ser på andre spil, der er gratis, f.eks. Fortnite eller CSGO, det er jo ikke sådan... Der bruger man ikke penge for at få en fordel, og det kan man gøre i FIFA. Så det er sådan lidt en mærkelig måde at gøre det på. Og det er en af ulemperne også, fordi... Forestil dig i Counter-Strike, for eksempel, hvis man brugte 30.000 kroner, så havde du et våben, ingen andre kunne bruge, ikke? Altså, det var ligesom det i FIFA. Du har en spiller, som koster 10 mil coins, og så møder man folk, der har, ja, hvad skal man sige, en eller anden dårlig angriber. Du kan ikke sige nogle navn, ikke? Men går I så efter de samme spillere, eller går I efter forskellige spillere? Man går primært efter de samme. Man ved godt, hvad der fungerer, og hvad der er det bedste. Og hvem er så de bedste i år? Hvis det er normale guldspillere, så er det nok Neymar, Mbappe, Messi, Ronaldo. De typiske spillere, der er. Ja. Vi så Lewandowski, han var bedre rated end Ronaldo. Ja, Ronaldo han har faktisk lavet rated i år. Ja. Men Lewandowski han er ikke god. men spiller I mest med hjertet, eller spiller I efter I bare kan se, lidt ligesom I bare ser The Matrix og ser,
rating, så sagde jeg, det er ham, der han, ham kan jeg godt bruge til at skyde, ham der kan jeg godt bruge til at løbe, osv. osv. Eller spille, fordi personligt, så må jeg jo sige, hvis jeg godt kan lide Damsgaard, så vælger jeg ham. Og jeg kan godt sige, det giver ikke mening, fordi han ikke er så godt rated, men spiller I også med hjertet nogle gange? Nej, ikke. Ej, det er sjældent, synes jeg. Ikke til at starte med. Ikke starten, helt mod slutningen kan man godt lave sådan nogle hold, hvor man tager spiller, man godt kan lide, eller man tager og køber alle spillere fra ens favorithold og sådan noget. Men her i starten handler det om at have det bedste hold og de bedste spillere. Og der var man desværre, om man så er med til at runde Ronaldo-fan, så var man jo. Så var man lige på der. Hvad er I så? Ronaldo, ikke? Jeg er også Ronaldo, men Messi er godt nok god. Han er vild. Han er god. Ja. Han er vild. Prøv, skal I ikke lige spille en halvleg? Jeg tænker bare at tage sådan en kontrol derovre. I kan virkelig måske bare genstarte med Martin. Ja, det er fint. Jeg var gerne bare, jeg er Vejlemand. Nå, I kan også bare tage andre hold. I virkeligheden så er det meget fedt, hvis I kan, I må også gerne, så har I også en dårlig eller god undskyldning for, hvis I taber. Hvis I må gerne sådan tage det ned en gang imellem og sige, prøv lige at lægge mærke til den her detalje eller sådan noget. Hvis der er et eller andet, hvor I tænker, okay, om det her det er faktisk anderledes ved FIFA 22. Skal vi nok? Du tager... Når I tager de her faste hold, hvem vi så tager i Paris Saint-Germain? Altså, det er nok det bedste hold, ikke det? Primært er det, altså hvis man spiller det her game, som er head-to-head, det er nok primært PSG, ikke? Ja. Fordi de har jo tre superangriber. Helt vildt. Altså, og to af dem er som lyn. Smak ind. Og så Messi, han spiller jo alt den, ikke? Messi venstrebenet. Messi venstreben. Men jeg tænker bare, at I lige tager en halvleg her. Og så kan I, måske hvis I, jeg bider mærke nogle af de nye ting fra... Jamen, du må sige til, hvis du ser et eller andet spændende. Ja. Så skal jeg nok prøve at forklare, eller vi. Jamen, fordi jeg synes egentlig, sådan spillet på banen er meget tæt på at være der samme, men også sådan en gang imellem måske sådan lidt mere... Er det her PS4-version eller PS5? PS5. Du sidder med. Hvem vil kontrol har du? Jamen, jeg kan også spille PS4-version på PS5. Sorry. Som der, hvor han var, var med ryggen til mig, ikke? Ja. Så er jeg nødt til at sætte sin side, jo. Og så satte han lidt godt til højreben, og det gjorde han altså der, for eksempel, ikke? Så du ved, i FIFA, det handler også meget om mindgames. Mm. Og så hvis man forsvarer, så prøver jeg at forudse, hvilken side han vil tage til, ikke? Hvor meget tror I har spillet FIFA sådan samlet over jeres liv? Over jeres liv? Ja. Jeg er faktisk sådan, ikke, jeg er forholdsvis ny, tror jeg, stadig sådan. Mm. Jeg var ret heldig, jeg tror bare, jeg havde talent for det. Ja. Og så pludselig blev det bare, så jeg ved ikke, nok ikke lige så meget som Fatih, men mange timer lige frem. Men det er utrolig mange, jo. Men jeg har stadig spillet. Altså i starten af hver FIFA, så går der minimum 8 timer hver dag, ikke? Ja. Det skal der til, fordi man skal finde ud af, hvad der virker jo i hver... Altså i det nye spil, og hver en af de første, der ved, hvad der virker. Mm. Det er også en kæmpe fordel. Så i starten en masse timer, men efter et par måneder, så har man også et par off-days. Så har man også lige et par off-days, ikke? Sidder I spiller samme sted, eller...? Ja, det gør vi. Mm. Vi sidder på forskellige kontorer. Hovedkontorer. Giver I så hinanden tips og tricks, når I lurer dem, eller...? Ja, det gør vi. Hvis vi oplever noget, så hjælper vi selvfølgelig hinanden. Mm. Der er også det tilføjelse i år, at man spiller meget 2-2. Ja, okay. Så vi skal også spille sammen. Hvornår spiller I næste turnering, ved I det? Jeg tror først, de store turneringer, de starter først i november, mener jeg. Mm. Så der går lige lidt tid nu til, at... Starter november måske. Når folk lige har haft det lidt. Ja, lige præcis. Ja. Det er jo først, i dag officielt, at folk lige har fået det. Ja. Sådan. Der er meget sol der. Ja, det er ikke sikkert. Jeg kan ikke sikkert bolden. Men ja, start november, ikke? Ja. Første turnering der. Så det er vigtigt, at vi er klar. Der er også en masse 2-2 i det her år. Mm. Det er faktisk meget nyt i competitive FIFA. Eller faktisk første gang, det bliver så populært, ikke? 2-2. Ja. Men det giver jo også... Hey. Ja, den er meget svært glad. Ja. Det er første gang, vi spiller med ham. Er det det? Det er første gang, vi ikke spiller med ham nu. I år. Ja. Men det gør man vel heller ikke, fordi man vil gerne lige holde lidt igen, sådan, så... Ja, præcis. Helst ikke tabe. Ej, hvis vi ikke når vi sidder ved siden af dem på kontoret, det går ikke, at den ene taber, så... Nej, det kan man jo gøre. Ja, derfor vi bare spiller en halvleg. Er det, så har man ikke vundet en hel kamp. Ja, lige præcis. Nå, det var nok. Men som sagt, finesser i år, altså indersøde skud. Indersøde langt ud fra. Det er rigtig godt, så den der ser med. Ellers er der ikke rigtig noget, der sådan er rigtig meta. Ja, er det er ikke. Ikke i år. Ikke indtil videre i hvert fald. Det kan være, der kommer noget jo. De har med at lave hurtige opdateringer, når spillet kommer ud. Ja. Ja, og i øvrigt, de har sikkert også set, at folk var ret utilfredse med de ratings, det danske landshold har fået. Ja, ja. Det har jeg. Det er jeg også lidt, det synes jeg godt er mærkeligt noget. Mange af dem. Det giver jo ikke mening, nogle af dem. Altså, det giver jo ingen mening. Ja. Nu taler jeg også lidt med August om det. Altså, Arke, vores tredje spiller. Ja. Sådan en som Andreas Christensen.
der har lige har vundet Champions League. Ja. Og fast starter for Chelsea. Ja. Og Supercuppen. Ja. Hvor god til EM. Mm, skruer langskud på det. Er 80 rated. Ja. Og ikke rare. Eriksen fra 87 til 82. Så. Så jeg er ikke helt tilfreds. Det er, det er mærkeligt i hvert fald, men der er mange, det er ikke kun i Danmark, der er nogen, der er misvisende. Men tror I ikke også nogle gange, så gør de det simpelthen for at få opmærksomheden? Det, jo, det tror jeg, og det får de også. Ja, det gør de virkelig, fordi folk de bliver sure. Men det var lidt specielt at se det danske landshold var sådan men det er også fordi, vi har fået så stor en kærlighed til holdet, ikke? Ja, vi har, der, efter, ja, det er helt vildt, hvor stor kærlighed ja. Så det kan også være, at vi er lidt farvet med det. Men, ja, det er vi nok. Det er vi nok. Det må man nok godt sige, men ja, det ja. Jeg kan se, at der, når det var, der har bolden. Men hvad er så ambitionerne for den her sæson her? Skal I ud og vinde det hele? Når man er Astralis, så skal man vel i hvert fald konkurrere om at vinde det hele. Ja. Mm. Vi vil gerne repræsentere, i hvert fald nogle af os, være med på landsholdet og repræsentere os der, og nogen kommer til VM og klub-VM, og der er mange ting, og der er, det følger med i det her, når man er i Astralis. Også fordi det sidste år, der tabte i finalen til klub-VM, 4. august. Mm. Så, altså sidste år, der havde vi et rigtig godt år. Mm. Altså, der var jeg personligt med til alle turneringer, du kunne komme i tanke om. Mm. Så jeg var med til noget, der hedder Food Champions Cup, som blev afholdt af EA. Og så var jeg med til noget, der hedder E-Champions League, afholdt af UEFA. Og så var jeg med til noget, der hedder Klub-VM, hvor vi kom til en anden plads. Mm. Og så var jeg med til noget, der hedder Playoffs, som er den turnering, man skal spille for at komme videre til VM. Mm. Hvor top 9 ryger videre, der kom jeg på en 4. plads. Mm. Og så kvalgte jeg til VM. Og så skulle jeg også repræsentere Danmark til E-Nations Cup i København. Plus jeg skulle spille VM, det individuelle VM, så jeg havde en rigtig masse turneringer at vente, og så blev VM og E-Nations Cup aflyst, nå, ja, og det var sgu lidt surt. Men hvad med, er der lanceret nye turneringer i år? Er det ikke noget med, at I selv har lavet en endnu større turnering? I kan simpelthen lige snakke, når det er. Nu bare lige slukket. Jeg sad bare lige... I store turneringer, hørte jeg. Ej, det er fint. Når jeg lige med en duel, så kan jeg ikke lige... Ej, men jeg kender det alt for godt. Jeg er utroligt dårlig. Multitasking. Det er utroligt ringe til det, må jeg gerne. Hvad var spørgsmålet? Jamen, der, er det ikke noget med, der er lanceret nye turneringer? Jo. Jo. Der er, igen, i år er det faktisk, der er sådan fokuseret på 2-2. Der, jeg tror, der er sådan 6-7 2-2 turneringer, og kun 3 individuelle. Så jo, der er allerede lagt dato for turneringer. Der er en del i vente. Hvis nu der sidder nogen derude og har spørgsmål til det nye FIFA 22, så skriv endelig nogle gange, så glemmer vi helt at få jer med, men det er altså ikke, fordi vi ikke ved, at I ikke er der. Eller ikke, vi ikke ved, at I er der. Hvad hedder det? Så stil endelig spørgsmål, hvis I har nogle spørgsmål omkring, hvad spiller I Astralis, eller FIFA 22, eller hvad end det måtte være, så gør det endelig nu, fordi så kan vi måske tage dem efter den her første halvleg. Jeg vinder jo faktisk helt godt det. Hvordan har du med det? Du... Nej, jeg spørger. Du er konge over head-to-head, jo. Jeg er virkelig god. Og så ved vi jo, hvordan den ender, når det er, I på et eller andet tidspunkt står til VM-finalen. Ja, så har vi, afgørelsen her. Det laver lige nogle frækheder først. Jeg når lige sidste chance. Nej, jeg var det sindssygt. Nå, det var sgu... Spændende. Ej, det var sgu sjovt, det der. Især på sådan en kæmpe skærm. Ja, det er meget svært. Det kan man jo ikke se her på streamet faktisk, men vi sidder og spiller sådan en kæmpe skærm, der står foran os her. Jeg tænker, vi lægger nogle billeder op på Instagram, så kan I se, hvordan settings ser ud, fordi det ser bare mega nice ud herinde, altså. Er det fedt location her? Ja, det er det virkelig. Ja, det er jeg tænker, I er også glade for, at der er kommet en tilføjelse i form af Nexus. Ja, helt vildt. Det er godt nok det er dejligt sted. Ja. Og det er også mulighed for at møde folk. Og... Nå, men Jonas, han spørger, har I en favoritspiller? Det var I måske lidt inde på før. Ja, altså i spillet, eller hvad? Eller sådan, jo, ja, måske spiller. I virkeligheden begge dele. I virkeligheden? Ja, det må jo. Jeg tror, grunden til fodbold, det var nok Ronaldo. Ja. Det, jeg kan også lide spiller som... Jeg er kæmpe Chelsea-fan, så en spiller som Eden Hazard, da han var der dengang. Ja, også. Nu har han så faldet lidt sammen i Real, men han er også godt bud. Ja. Hvad med dig? Puh, ja. I virkeligheden er Ronaldo, ikke? Ja. Altså, sikkert 30 år, han... Mere end 12 år har han domineret det, ikke? Så han forleden dag scoret i mål. Ja, står han bare granitblokken, altså. Lægerne ser jo en egen krop på 20 år, 22 år, ikke? Han kan sagtens spille et par år mere, men altså Ronaldo i virkeligheden, i spillet, det må nok være... Jo. Ja, jo. Det må nok være den gamle Ronaldo. Han fra Brasilien. Ah, okay. Jeg har ham på holdet. Ja. Han var faktisk meget dyr, men han kan drible. Han kan alle drible ind i spillet, han kan skyde sindssygt godt med begge ben, intet fejler der. Så han er klart den bedste spiller altså, i spillet, ikke? Den sjoveste at bruge. Ja. Adost,
123 skriver, hvad er det, I så godt kan lide ved FIFA? Jeg tror bare, det er sådan selve fodbolddelen. Jeg elsker fodbold. Jeg har altid, det er også den grund til, at man starter med at spille FIFA. Altså alle ens venner spiller der også. At jeg så har fået, eller vi så har fået muligheden for os at leve af det. Og leve af det, det er jo, ja. Det er jo fedt nok. Det må være sindssygt. Det må være drengedrømmen jo. Nej, det er fedt. Det er utroligt fedt. Ja. Så det er derfor. Det er fodboldkærligheden. Kærlighed til fodbold. Det er den, der gør, at jeg spiller FIFA. Altså næsten samme som skifter. Altså, kærligheden til fodbold. Altså, man elsker fodbold. Ja. Altså, vi kunne ikke blive professionelle forsvarsmænd med den her mave her, men altså, virtuelt kunne vi godt. Jeg kunne sagtens. Så måske. Nej, men det fedeste ved FIFA, det må nok være, altså, at man kan leve af det, ikke? Ja. På det her niveau, og så og rejsen, det synes jeg er det allerfedeste. Ja, oplevelserne. Hver gang man kvalificerer sig til turneringen, altså oplevelserne, ikke? Man kommer et par dage før, sætter i byen. Jeg var i Singapore for 2 år siden. Mm. Det var ikke noget, jeg havde drømt om at være. Altså, det er jo ikke et sted, jeg vil tage hen og rejse, for eksempel. Nej. Men på grund af FIFA, så kom jeg derover. Og så har næsten været hele Europa rundt for at spille turneringer, ikke? Så det er helt klart det fedeste. Altså, hvor vi lige rejser flere hotel, ikke? Mm. Det hjælper lidt til. Så nyder man bare livet. Præcis. Men 100% rejsende. Hvad er det bedste tip til at komme i gang med at spille FIFA? Til at komme i gang? Det er svært, ikke også? Fordi det er faktisk lidt svært. Hvis man kommer ind som helt ny FIFA-spiller, så alle knapper er stort set i brug. Ja. Jeg kan godt forestille mig, at det faktisk er ret svært at komme i gang med, hvis man ikke har spillet FIFA. Altså, hvis jeg skulle give nogle tips og tricks til en, der er ny til spillet i hvert fald, så vil jeg anbefale 100% at spille med nogen, der er bedre end sig selv. Mm. Se nogle Twitch streams på internettet. Se, hvor folk gør, de professionelle gør. Der er også tutorials overalt på YouTube. YouTube, kig på YouTube, New Skills, FIFA 22 for eksempel. Så kommer der en masse ting frem. Og så kig på nogle turneringskampe fra EA i turneringerne. Og så prøv at lade dig inspirere lidt. Skifter, jeg tænker, at du må have sådan lidt ondt, så nu her, når Ronaldo er skiftet til Manchester United, skal du Chelsea-fan. Er det mig, det der? Så er der bud efter dig. Nå, det er dig, ikke? Det er Chelsea. Nå, det var jo skidt. Du må have sådan helt ondt i hjertet nu, når han er skiftet til United. Ja, jeg har en storbror, der er United-fan. Åh, er det gået ondt. Men altså jeg var jo kæmpe United-fan som lille også, jo. Mm. Da Ronaldo kom, eller på grund af Ronaldo, jeg er fuld Ronaldo, så var jeg Real Madrid-fan, så var jeg... Nå, okay, så det er sådan set ham, der har afgørt det. Men så tog jeg lige en selvstændig beslutning og faldt et hold. Okay, vi skal lige have det her med, for det er faktisk meget godt spørgsmål fra Goppen 123, der er, får I nogensinde ondt i fingrene? Det er sjovt, for i går, da jeg faldt i søvn, jeg havde så ondt i hånden. Ja. Og jeg har sådan ondt i hånden i dag. Så mine fingre, når godt sådan det går rigtig ondt. Ja. Men man tænker jo ikke over det, men selvfølgelig, hvis man sidder så meget sådan der. Jo, det gør man, og det er også en stor controller i år, især. Den er ret bred, og jeg har ikke, altså, det er ikke, fordi jeg har verdens største hænder. Så, Ja, altså, controlleren er meget større i år. Altså, de PS4-controller er helt perfekt, og så kommer de her, ikke? Så før jeg tog, i stedet for, at man kan holde sådan der, det lille tip, så kan man holde den sådan her, ikke det, i år. Så man ikke, fordi lærerne siger, at noget med håndled at gøre, at man kan... At man kan få en skade i længden, hvis man bliver ved med at holde den på sådan sådan en måde, ikke? Men, men er det egentlig også noget, der bliver guidet ved hos Astralis, når der er træner og alt muligt andet? Altså, er det noget, I sådan tænker over at få trænet håndledende, faktisk? Overhovedet ikke. Nej. Det nej. Det må I gøre. Det må vi jo tænke over. Men det tænker jeg faktisk virkelig ikke over. Prøv at det var mega fedt, at I lige gad at komme forbi og gøre os klogere på nye FIFA 22. Fedt, held og lykke med sæsonen. Tusind tak. Ja, tak. Og jeg vil til at sige, nu må I spare på pengene, men I har jo allerede brugt dem alle sammen, hvis I købte for over 30.000. Altså det. Ja, vi har ikke mere at arbejde med. Det er fuldstændig vildt, altså. Det er derfor, vi kommer her og næser lidt mad. Ja, men det er godt. Jamen, der er mad derude, så ud og spise. Tak, fordi I kom forbi. Jamen, tak fordi I måtte. Selvfølgelig. Nå, og så vi skal faktisk til at runde streamet her af, men jeg håber måske lige, vi får Arka ind forbi os. Jeg ved, at han står og spiller kamp eller noget. Men hvis vi er rigtig heldige, så når han lige at komme forbi og smide en kommentar omkring den nye FIFA 22. Vi bliver lidt forsinket, som I nok har lagt mærke til. Men det går forhåbentlig alle sammen. Det er jo i en større sagstjeneste, er det ikke det, man siger? Men vi har lovet... nu der er lidt larm derude. Der er ved at det... vi har jo et FIFA 22 mere på højkant til PlayStation 5. Det skal finde udløjet. Måske Akke, han kan komme ind. Akke, du kommer bare ind, når du har mikrofon på. Yes, vi ses jo i morgen. Ja, vi skal også ses nu jo. Du behøver ikke snakke med mig derudfra. Nå, men Akke, god gamle kending, og også fra Team Astralis.
Har helt sikkert også sit syn på FIFA 22. Og igen, hvis I har spørgsmål, så er det altså nu. Vi runder snart streamet af, så det her det er det absolut sidste, at vi laver herinde fra Nexus. Men hvis jeg har lyst, så kom ind forbi. Der er stadig gang i den. Jeg kom ind og sidde. Ja. Hej. Jeg skulle lige høre, om der var tilladelse til lige at hoppe ind og sådan noget. Ja, selvfølgelig. Dejligt at se dig. I lige måde, Bente. Ja. Ja, vi skal jo ses i morgen også jo. Ja, yeah, det bliver da skønt. Lad os være hyggeligt. Skal vi nu kloge os på godmorgen, Danmark? Vi er jo tæt på jo allerede på location. Det kan være, at jeg bare skal lægge mig til at sove her i sofaen. Det kan du gøre. Men prøv lige at høre. Vi har jo efterhånden gennem mange år talt meget FIFA, ikke? Det må man sige. Og det, jeg tænker, du må jo være manden for ligesom at fortælle, hvad er der godt ved den nye? Altså, er der et eller andet, som er værd at bemærke? Altså, jeg har jo haft en lidt... jeg synes, at starten her på FIFA 22 har været lidt anderledes, egentlig. Mm. Sådan, altså, jeg er jo også meget god til at se sådan på det konkurrencemæssige aspekt i det. Ja. Og ikke altid så god til at se måske det casual aspekt i det, som jo er majoriteten af os, der spiller FIFA. Så jeg kigger jo meget på, jamen, hvorfor er det, at det her ikke virker mere, og så videre, og så videre. Men jeg synes, at det er et udfordrende spil i den forstand, at AI'en, synes jeg, begynder at hjælpe mere og mere. Det vil sige, at du kan slippe afsted med at spille selv lidt mindre, og egentlig lade AI'en gøre meget af arbejdet, hvilket jeg jo som professionel og gamer synes er mega irriterende, fordi jeg vil jo gerne have, at man selv ligesom skal vise, at man er bedre end den anden, ikke? Ja. Så det har været sådan det udfordrende ved det, men jeg kan også godt lide nogle af de nye elementer, der er. Altså, jeg synes, at pasningsspillet faktisk er udmærket, og der er lidt mere strejf af realisme på nogle parametre i hvert fald. Og hvad er det for noget, for eksempel? Fordi det er jo også noget, det jeg har været inde på, at måske i nogle situationer, så kan der godt være lidt mere realisme i det. Ja, altså, først og fremmest synes jeg, at pasningsspillet er lidt, på nogle punkter lidt mere realistisk. Der er også nogle ting, som ikke er så realistiske, men også de her første berøringer, som der også er noget, som de har lagt meget fokus på EA i år, at du ligesom kan exite på en lidt anden måde. Jeg synes, de har været hårde ved finderne. Mm. De er altså ikke så effektive længere, som det er lige nu. Det kan sagtens være, at der kommer nogle opdateringer, det gør der jo nok. Men sådan som helhed, den her AI's intelligence er jo blevet markant bedre offensivt og defensivt, og det er jo lidt ligesom i rigtig fodbold, der med, at altså, de bedste hold, de arbejder så også sammen som et hold, så de står lidt i kæderne, og angriberne tager nogle kreative løb, hvorpå at før skulle du sådan lidt mere selv manuelt trigge dine offensive spillere, eller sørge for, at dine defensive spillere løb hen i den rigtige position, hvor at nu der gør AI'en det lidt mere for dig, og det er jo lidt mere realistisk i forhold til den virkelige fodbold, hvor at jamen, holdene står kompakt og sådan noget. Det, jeg hører dig sige faktisk imellem alle det der mellem linjen, det er faktisk, i år har jeg en chance for at slå dig. Ja, yeah, altså, det ved jeg aldrig nogensinde, om du får, Bente. Vi har haft vores kampe. Men Vi kan da spille en kamp. Jamen, jeg har spillet alt for meget i dag. Har du spillet for meget i dag? Okay. Kan I se? Og dermed afgør vi lige, at jeg ville have vundet. Det er fint. Vi spiller ikke kampen. Og vi ved, hvem der afslog. Og dermed... Jamen, jeg er jo caught on camera, kan man sige. Ja, præcis. Så, du er fanget. Ja, altså, helt sikkert. Jeg vil sige, som spillet er lige nu, så tror jeg aldrig, at din chance for at slå mig har været større. Jeg vil i hvert fald få sværere ved at score mål, fordi at netop AI'en arbejder så godt defensivt og fungerer så godt. Så altså, jeg har haft mulighed for at spille mod en del her i Nexus i dag, og det er ikke store sejre, jeg vinder. Mod de andre, og det kan jo selvfølgelig også være, fordi at de er udmærket til FIFA, men den her forskel, som der jo ret beset skal være, er ikke lige så tydelig endnu, og det kan jo måske være en kombination af, at spillet er nyt, og man lige skal lære det at kende, det er jo lige kommet ud, og så har det måske også lidt at gøre med den måde, spillet er skruet sammen på lige nu, så altså, mellem linjerne siger jeg jo også, at jeg godt kunne håbe, der kom en opdatering, som gjorde spillet en smule mere, hvad skal man sige, belønnende for at spille spillet selv. Ja. Så i virkeligheden, så tal mere til jer professionelle. Ja, og det er jo det, som er en hårfin balance, ikke? Fordi at det er jo ikke os alene, som har patent på det her spil. Nej, det her spil er jo for alle, og det er jo det, som er det svære i det, ikke? Men jeg tror da helt sikkert, at ligesom i alle andre spil, man gerne vil have så meget kontrol selv. Mm. Altså det er i hvert fald mit indtryk, når jeg snakker med folk, at de vil jo gerne selv bestemme, hvor de rykker deres mænd hen, når de forsvarer. Ligesom at du vil heller ikke have en aimbot på, eller et eller andet, når der er du, altså hjælp til at sigte, når du spiller et skydespil, for eksempel, eller hvad ved jeg, ikke? Altså, så på den måde, ja,
Men selvfølgelig, det skal være et spil, hvor der er plads til alles interesser, og det kunne jeg forestille mig ret udfordrende at skulle varetage. Hvis nu I har spørgsmål, så stil dem endelig, så tager vi dem lige. Vi tager bare lige 5 minutter mere eller sådan noget. Helt så, sikkert. Så du skal jo ned og spille videre hernede. Der er jo stor gaming derhenne på Nexus, hvor man kan komme ind og blandt andet købe noget nyt merch, som er blevet frigivet. Du sidder og rager herover, for jeg har blandt andet meget farverig t-shirt her. Så er man dernede bare. Der har jeg sgu smæk på skillingen, du. Så skal man ud og vise sig frem i vinterlivet, bliver det så. Men nyt merch, og så er der masser af FIFA-spillere herinde og alle mulige aktiviteter. Så hvis man er i nærheden af København, så kom der endelig forbi. Og hvis man har spørgsmål, så er det altså nu, man skal stille dem. En ting, jeg talte med mine kollegaer om, det er jo selvfølgelig Ultimate Team, det er det, I spiller mest. Og I bruger altid en masse penge på det. Det gør vi. Kan du ikke godt forstå, du ved, hvis der sidder nogle unge piger og gutter, som selvfølgelig på en eller anden måde ser op til jer og gerne vil det samme. Og der på en eller anden måde, så er det bare sådan lidt en gråzone, fordi at de kommer aldrig til at kunne købe lige så godt. Eller det gør de, men det koster for meget. Ja, det er jo en stor udfordring, og det er jo heller ikke første gang, sikkert. Nej. Jeg tror også, vi talte om det sidste år nemlig, og det er jo noget, som er meget omdiskuteret. Mm. Og det er jo, altså, IA har jo prøvet på mange parametre at prøve at og sige til os, at der kommer nogle regler for, hvor godt dit hold må være og sådan noget. Men i sidste ende, så det her marked, der er i Ultimate Team, det dikterer bare. Og det vil bare altid, altså, man skal til at snakke ned i ligninger med, jamen, altså, når du så åbner de her pakker, hvor stor skal sandsynligheden, skal den så være større for at få noget godt? Fordi at jeg ser det også som, altså, jeg synes da også, at det er ærgerligt, at man måske ikke kan få alle med på vognen, fordi at de ikke har altså finansen til at kunne gøre det, eller har lyst, eller synes, at det giver mening, fordi det er vildt, og altså, jeg ville da også lyve, hvis jeg sagde, at hvis jeg var casual, og jeg fik at vide, jamen, du skal bruge de her 20, 25-30.000 minimum, for at kunne, godt altså, mange penge, altså, for i hvert fald at have de rette, altså de optimale omstændigheder for at kunne præstere, så, men det havde jeg da også synes havde været helt vildt. Og det er altså det er virkelig en udfordring. Ja. Og sådan selve løsningen har jeg virkelig svært ved at se, hvad det skulle være, fordi okay, hvis du så skal spille konkurrence FIFA, så skal EA til at sende rigtig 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 mange accounts ud, som har alle de her spillere i spillet. Mm. Og der er bare mange logins, og der er så mange ting, som gør, at det bliver meget hurtigt uoverskueligt. Mm. Og det er selvfølgelig sindssygt ærgerligt, fordi at jeg tror, at alle har det sådan, at vilkårene skal være ens for alle. Altså, det tror jeg, alle har det helt fint med. Ja lige præcis. Og igen, stille endelig spørgsmål, fordi vi bliver altså ikke meget længere. Og Lennart, du må endelig sige til, hvis der kommer et spørgsmål, bare på skærmen med dem. Hvem er din favoritspiller? Det spurgte jeg også lige din kollega om. Jamen, altså, de har jo fået lov til. Jeg har ikke skudt alle mine coins af endnu. Jeg venter jo, fordi jeg synes, at markedet er fuldstændig vanvittigt lige nu. Altså, de har jo brugt over 10 millioner coins på Anita. Ja. Det vil jo nok svare til omkring 20.000, 25.000 kroner. Ja, de sagde faktisk 30 hver især. Ja, men det er nok deroppe omkring, vi er, ikke? Og det er rent princip, at det gider jeg ikke. Mm. Altså, det synes jeg er for høj en pris, men det er jo så, altså, det er jo så en lidt anden parameter. Indtil videre har jeg faktisk nyt at spille rigtig meget med, hvis jeg skal være lidt fræk og tage noget helt andet, så kan jeg godt lide mine to Bayern München-drenge, jeg har på mit hold, Leon Goretzka, som ligger inde på midten, en rigtig tank. Ja. Og så venstrebakken Alphonso Davies, som bare flyver ned af venstre siden. Og dem kan jeg godt lide, og det er simpelthen også fordi, og det har mine to holdkammerater helt sikkert også sagt, det er rigtig svært at score mål i år, så man må lægge fokus på nogle andre positioner, så, hvor man kan mærke, at der bliver gjort en forskel. Der synes jeg, de to, og de linker også jo. Ja. Så det har været en fornøjelse at spille med dem indtil videre. Det er i hvert fald også nogle alternative spillere, du tager. Det plejer jo altid at være med Messi, Ronaldo og hvem nu ellers der er de store, ikke? Men det er jo altid dem, der bliver nævnt, og der kan jeg jo godt lide at gå lidt imod. Ja. Det synes jeg er fedt. Ja, men jeg hørte også fra din kollega, at nu kommer der så blandt andet mere vægt på 2-2-turneringerne. Er det så noget, som I arbejder med i Astralis? Finder ud af, hvordan gør I det, og hvem er, skal så spille, og hvordan gør I det? Det er helt sikkert en ting, som er på plakaten inde hos os, og i og med, at jeg har fået en ny titel som spillende træner, så sætter det mig jo også i to bose, hvor jeg helt objektivt skal vurdere, jamen, hvem fungerer bedst sammen, fordi det er ikke nødvendigvis den bedste en mod en spiller, som er den bedste til 2-2. Det er ikke nødvendigvis den bedste konstellation at have to spillere, som vil det samme. Det kan det være. Der er mange, rigtig mange parametre, der spiller ind der.
Vi er ikke startet ud med 2 mod 2 endnu. Vi har først lige fået nogle nyheder fra IA omkring nogle datoer, og ikke så meget om formatet endnu. Så det venter vi lidt med indtil, at vi har lært selve spillet at kende selv sådan enkeltvis. Og så skal vi jo til at grave ned i det. Altså, så skal vi jo til at spille 2 mod 2 mod andre hold. Skal vi jo have arrangeret nogle træningskampe, og på den måde fundet ud af, hvem er det, der bliver udtaget til kamptruppen og skal spille. Og der er der jo mange parametre, der spiller ind, og det er ikke nødvendigvis, er, hvor god du er til en mod en, fordi nu har jeg også været med, og det har de andre to gutter i øvrigt også været med på landsholdsture, hvor vi har spillet rigtig meget 2 mod 2, fordi det er på dagsordenen der, eller i hvert fald har været. Og det er bare et andet spil. Mm. Altså, når du lige pludselig er to, som sidder og spiller, du har jo kontrol over mange flere ting på samme tid, og det kræver jo kommunikation, og at man tænker ens. Så det er noget andet, og det er... Det bliver fedt, og det bliver udfordrende, og det glæder vi os til. Så mere fokus på 2 mod 2 i årets FIFA. Vi skal til at runde af, August. Men vi ses jo allerede igen i morgen. Hvad hedder det? Og der var lige en sidste ting i forhold til din trænergerning der. Er det så også dig, der udtager spillerne? Ja, det er det. Og hvad så med henblik på, når I skal finde nye spillere til holdet? Jamen, det er også mig som i samråd selvfølgelig. Med, jamen, altså, jeg vil sige, at jeg har sådan en rimelig bred... Altså viden allerede omkring, hvad der rører sig, det har man, når man er inde i det her community. Men klart, altså jeg er i samråd med vores sportsdirektør, Kasper Witt, ja. Så kigger vi det selvfølgelig, ligesom da vi hentede Emil ind, så kigger vi og så, om han var den rette profil for os, om han vil passe ind. En ting er, hvor god du er, du skal også have noget, altså der er også noget personligt i det, og hvordan fungerer man socialt som gruppe, og der var han et rigtig godt match for os, og det er jo egentlig også sådan, vi tænker. Mm. Vi er jo rigtig glade for den trup, vi har nu, og fremadrettet, der kan det sagtens være, der kommer til at ske ting næste sommer. Altså, der kan jo ske så meget i e-sport og i FIFA, så vi kigger jo på nogle forskellige ting, og i sidste ende, så er det mig, som skal vurdere, om det er en spiller, som vi gerne vil have ind, og som vi godt kunne tænke os at tilknytte. Men det er selvfølgelig i samråd med, med nogle andre også. Men det er dig, man skal fit for, blandt andet. Jamen, det er det. Og... så sidder nogle FIFA-spillere ud og tænker, hvordan bliver jeg opdaget til Team Astralis? Så kunne man blandt andet fit for dig. Ja, det kunne man godt. Ja. Det kunne man godt. Og det kan jo være, hvis vi får taget en kamp i morgen. At du ser en ny side af mig. Du er ved at spille dig for holdet allerede. Er jeg ikke det? Jo. Ja, men det er fandme dejligt. August, det var pisse dejligt at have dig forbi. Og held og lykke med en ny sæson, både som træner og som spiller. Og ja, vi ses jo i morgen. Hvis man skulle lyst til at se det, så er det bare i Godmorgen Danmark klokken 8 eller sådan noget. Ja, jeg tror, det er omkring. Noget af den stil. Vi skal tidligt op. Og fordi jeg har set med enten på Nexus Astralis YouTube-kanal, eller Pixel TV's Twitch-kanal, eller TV-kanal, det skal jeg mange tak for. Og jeg tror sådan set, at vi runder af med det. Er der et eller andet, du lige vil sige? Et eller andet, hvor du tænker, det her, det er det fede i årets FIFA 22? Den vil jeg gerne vente med. Vil du gerne vente med? Jeg tænker over den, og så vender jeg tilbage. Så vender du stærkt tilbage. Okay, fedt. Jamen med det, der siger vi tak for nu. Det var dejligt, I gad at se med. Og så ses vi ellers bare næste gang, vi er på skærmen. Det på bordet nu er der et hensæt. Hvad for et spil, vi skal snakke om nu? Tag på, Jonas, for helvede! Nu piker det her stream, ja! Altså. Det bliver fedt nu. Og nu er det tid til noget virkelig bizarrt. Jeg har været så heldig, at jeg har fået vores mest ventede spil. Små forbedringer, de gør en god telefon en lille smule bedre. Nu skal det handle om verdens vildeste spilmesse, E3. Jeg står her, hvor slutspilskampen med DreamHack Masters bliver spillet.